Københavns gade, sommer lørdags travlt af indkøb, som skulle hungersnød herude. Vi er stået sent op. Her er det jeres allerbedste venner, harmonikanørderne Christian Rusbjerg og Øjvind Aagaard, der er klar med episode nummer 32 ud af, jeg ved ikke hvor mange mulige. Vi er taget ud på Amager. Jeg tror godt, man kan sige Holmbladsgadekvarteret, selvom det er på den modsatte side af Amagerbrogade. Der skal vi møde en gæst, som jeg længe har glædet mig til. Det ved jeg ikke, det har du vel også, Christian, men vi er begge to spændte på at se, hvad der kommer ud af det her. Det aner vi jo ikke en pind om nu, men på at tjekke ud om en times tid, så ved vi meget mere. Ja, og man kan sige, jeg er jo endnu mere spændt, end du måske er, fordi at det er første gang, jeg møder denne gæst, og du har fortalt lidt om ham, og jeg glæder mig til at høre meget af musikken og historierne bag. Så lad os lige tage lidt musik, så tager vi den derfra. Det gør vi. Kan vi ikke vente med at forløse spændingen. Vi er ude og besøge Kim Jesus Henriksen. Har vi stadigvæk Henriksen med? Ja, halleluja, men enten eller. Enten er det Kim Jesus, eller er det Kim Jørgen Henriksen. Du kører aldrig bare med Jesus Henriksen? Det er sjældent. Nå, okay. Men vi er open-minded for alt. Altså, nu husker jeg fra VM i fodbold i 86, der var en episode, hvor den sydamerikanske dommer Jesus, han gav Matthäus fra Tyskland. Altså, Jesus gav Matthäus en advarsel. Ja, det er smukt, ikke? Ja. Og det har altid pirret lidt, det der med, jeg kender sgu ikke ret mange, der sådan lige præcis tilfældigvis hedder Jesus. Men jeg har en fornemmelse af, hvad der kan være grunden til det, men det har du måske også. Nej, men jeg synes, det med religion og sport puttet sammen, det er ligesom det, man prøver at spare i folkeskolen, ikke? Hvor man jeg hører Erik Clausen fortælle om, hvordan man ligesom putter religion og sport sammen, ikke? Og så skal man også lære at gå på vandet, ikke? Men altså, allerede her vil jeg jo komme ind på det der, som jeg har en mistanke om. Det er vel blandt andet noget, der har med Esperanto at gøre, men pludselig hedder Jesus. Overhovedet ikke. Hvor fanden kommer navnet så fra? Det er faktisk fra noget, der hedder en toga-party. Hvad er det? Ja, men toga-party, det var da helt tilbage omkring 80-81, så havde der været en film, Delta-klikken med John Belushi, som jo var sådan en gymnasiedreng, og der bor man så åbenbart i små huse, og det hus, det var den vildeste hus, og de lavede de vildeste parties, og til sidst ender filmen med, at de bliver smidt ud. Og så siger de, okay, nu skal vi have den allervildeste party. Toga-party. Så vi lavede flere toga-parties, hvor man kun kommer i toga og så meget andet. Og den første af de her toga-parties, det endte med, at der var sådan en rislampe, som man jo havde på de her, og man formodentlig stadig har sådan på billige studenterværelser, som blev revet i stykker, og så blev det små kranse, og så fik det krange over mit lange hår her, og det, som jeg havde dengang. Og så ligner jeg Jesus, og så blev det. Og så har jeg fået lov til at beholde det resten af mit liv. Okay. Jamen altså, jeg tror, det var Esperanto, fordi der kunne være et eller andet med, at her i landet, der døber man normalt ikke børn Jesus jo. Nej, jeg er heller ikke døbt Jesus altså, jo. Min venner har døbt mig det. Jamen, det står alle vejen. Jamen, det gør det. Det er rigtigt. Det er ligesom med, alle kalder Bubber for Bubber, selvom det hedder nok heller ikke rigtigt. Eller Sebastian, eller... Til eventuelt harmonika-interesserede lytter vil jeg sige, at vi skal nok komme frem til noget harmonika lidt senere. Vi starter bare ligesom midt i tingenes begivenheder. Ja. Og nu siger Esperanto, altså... Det var jeg ikke klar over, at der var noget, der hed, før det var, at Øjvind begynder at nævne dig og så videre. Så kan du ikke bare lige måske sådan kort og klart forklare vores eventuelt uvidende harmonika-nørder, hvad det er, det drejer sig om? Jamen, altså for det første skal jeg sige, at der er i hvert fald mange Esperanto i verden, der godt ved, hvad harmonika er, fordi at, jeg er sådan pænt kendt i harmonika i Esperanto i verden, ja. Fordi jeg har et par sange, som er ret kendte, og jeg spiller jo altid med min harmonika, så harmonika er kendt i Esperanto i verden. Og så kan jeg bruge Esperanto kendt i harmonika i verden. Og det er jo et sprog, der blev lavet i det blev udgivet i 1887. For 133 år siden.
og så af en polak, en læge, og så startede med at være enmandsprojekt, og så meget hurtigt, så var der flere millioner, der har lært det over hele verden, og derfor har jeg rejst rundt i hele verden og lært det. Og hvorfor han lavede sproget, det var fordi, at han synes, at han havde egentlig fået ideen som barn. Han boede i en by, der hed Bialystok, sådan lige dengang der var Rusland, og hvor man talte 4 forskellige sprog, og han kunne alle sprogene, og han talte fint med folk, men indbyttet så kunne de ikke lide hinanden. Ligesom vi stadigvæk ser, der er nogle krige og konflikter derovre, ikke? Ja. Så han tænkte, det skulle nok, fordi de ikke forstår hinanden. Så jeg vil lave et sprog, hvor de alle sammen er et neutralt sprog, og så ud fra den her lidt fredsagtige tanke, så lavede han Esperanto. Og du er nærmest født ind i sproget, ikke? Eller hvad? Jeg er født i sproget. Jeg er lavet på grund af Esperanto. Jeg lever på grund af, jeg eksisterer på grund af Esperanto. Jamen altså, der er også blevet talt Esperanto i dit barndomshjem. Det er præcis det. Altså min far og mor, de mødte hinanden på en Esperanto-kongres. Okay. Så jeg er resultat af Esperanto simpelthen. Så har vi ligesom fået slået det fast, altså man kan sige, men som udgangspunkt så er det et sprog, men nærmest også man kan sige altså jeg ved ikke, er der nogen fællesnævner ud over sproget for de folk, der taler det? Jeg synes tit, man putter ordet mellemfolkelig forståelse med ind over. Ja. Okay. Men dertil, så kan man jo være, altså de fleste af folk er, det jeg synes, der er, for folk til at man kan sætte en fællesnævner på, det er at nysgerrighed på andre mennesker. Ja. Som man har lyst til at snakke med rundt omkring i verden. Og det kan være meget, så er vi ellers meget, meget, meget forskellige, skal jeg hilse at sige. Ja, og blandt andet fordi, at det bliver talt i hver eneste land i hele verden, ikke? Jo, du kan rejse rundt. Jeg har rejst rundt i 40-50 lande, altså, og jeg har jo inden for de sidste 10 år, der har jeg overnattet i Kenya og i Argentina og i Mongoliet hos folk, der tager Esperanto, ikke? Ja. Men hvor omfattende er den udbredelse af sproget? Stor nok til at rejse rundt i hele verden og møde folk. Men nu spiller jeg jo en del jødisk klezmermusik med det der gamle oldtysk baserede sprog, de talte før Hitler kom og rydde op i det hele. Ja. Og der kan jeg da fornemme på Sarine Shannon Nussbaum der, at det er jo færre og færre, der taler det sprog. Ja, men det er jo selvfølgelig ærgerligt, men det er fordi, de har nok bundet op med en kultur. Ja. Og Esperanto har jo er bundet op på alle mulige andre lande og kulturer og folkeslag, samtidig med det stadig så også har ligesom dannet sit eget kultur, og så fornyer det sig hele tiden, for der kommer nye unge hele tiden, der synes det er sjovt at lære. Og så er det sådan, for mig mest sådan overordnet, er det i vækst, eller er det uddøende ligesom Yiddish? Og det er nok i vækst. Altså, jeg ved i hvert fald på sådan bare sådan en netside, hvor man hedder Duolingo, så er der allerede 2-3 millioner, der har inden for de sidste 3-4 år gået i gang med at lære det. Ja, fint. Det er da helt vildt. Ja. Altså, det er gået bedre end Volapük, for eksempel. Jamen, Esperanto, ham der fandt på det, var lidt bekymret, fordi ham der fandt på Volapük, hed Martin Schleyer. Han kom jo frem i 1878, altså 9 år før, at Esperanto kom frem, og det gik jo hen og blev en stor succes i første omgang, indtil at man skulle begynde at mødes på de her kongresser og snakke sammen, og så kunne man ikke snakke sammen, fordi at der var nogle ting, han ikke havde gjort så godt, altså blandt andet han udtalte man bogstaverne forskelligt, så det havde ham der lavede Esperanto jo fundet ud af, at man skal en metode på, hvordan man udtaler alle bogstaver på samme måde. Okay. For eksempel. Ja, det er jo tjekket. Ja, han har lært lidt af det, ikke? Men så derfor udgav han det under synonymet Esperanto. Ja. Og det er derfor så har sprogets bruger så taget sprog. For det ene så kaldte han bare det internationale sprog. Og så udgav han under synonymet. Det var sådan, hvis det gik hen og blev en fiasko, ligesom Volapük, så var der ikke ligesom nogen, der opdagede det. Spændende. Ja. Men det var jo så, man kan sige, din baggrund med sproget og så videre. Hvad er så din baggrund med harmonikaen? Fordi det er jo, man kan sige, om ikke andet i hvert fald den, der vel er årsag til, at vi har mødt os her i dag. Ja, jeg tror, man skal gå helt tilbage til, at jeg er 3-4 år. Ja. Og der gik jeg til musikalsk lejrstue hos en dame, der hed Lise Stephensen. Hendes søn Ole Stephensen er der måske nogen, der kender for elevatoren og sådan ting. Ja. Mm-hmm. Ja, og det gik også mange år, før jeg opdagede, at hun var mor, eller han var søn af hende. Mm-hmm. Fordi jeg synes ikke altid, at det øberbøv, det var lige så musikal som det hun lavede. Nej. Men hende er jeg gået og lært af, så da jeg var 6 år, næsten 7, der gik jeg fik min første harmonikatimer, og der kunne jeg allerede noder, og det har jeg lært hos hende til rytmik. Ja.
Hold da kæft. Ja, jeg er også selv, jeg underviser selv i dag i rytmik, jeg er stadig imponeret over, hvordan i helvede, hvilke metoder hun brugte for at gøre det. Jeg kan godt huske nogle af dem og sådan ting, og jeg prøver også at stjæle lidt det, som jeg kan huske. Hun må da have haft nogle sygeligt gode tricks, fordi jeg kan selv huske, i den alder prøvede min far at pådute mig, at noget det var sindssygt nemt. Jeg blev så tosset på ham, for jeg synes ikke, det var nemt. Men hun må på en eller anden måde have lukket det ind i dig. Jamen altså, hun havde nogle metoder. Jeg kan huske, hun havde sådan en med 3 streger på, og så med nogle forskellige farver. Og så lærte jeg at starte med at spille blokfløjte med de her... måske i stedet har jeg den her bog stadigvæk. Det har jo, kæmpe samling. Det har jo i sin tid, det må have været topmoderne metoder, det der, fordi det må jo være 60-70 år siden. Tak. Jeg er lige blevet 60 her sidste uge. Så det er 55 år siden, ja. Jo, men det var midt i 60'erne, ja. Der har det ikke været udbredt med den type pædagogik, tror du? Det tror jeg heller ikke. Så jeg tror, jeg var meget heldig på den måde. Og i hvert fald så jeg reelt har jeg kunne læse noget, før jeg kunne læse altså bogstaver. Ja. Har det så også været inspireret af hende, at du selv er begyndt på rytmikhaløjet og underviser sådan noget? Nej, det har noget med, at når jeg underviser i rytmik og tog en uddannelse som rytmikpædagog, så er det fordi, jeg synes, at det at undervise børn var en god ting. At være med til at skabe et samfund med nogle hele mennesker, og musikalske mennesker og sådan ting. Så det er sådan en grundfilosofi, jeg har, som har gjort, at jeg har gjort det. Mm-hmm. Hvad er årsagen til, at du så startede med at spille på harmonika? Altså, hvad er indgangsvinklen der? Jamen, det er simpelthen, at min far og mor, de gik til dans i Tinglutti. Ja. Og til en eller anden arrangement, der er en fest, så har de mødt min første harmonikalærer, Christian Lundborg. Og så har de spurgt ham, om han ville komme og undervise deres søn. Og så kom han og undervise deres søn, som var mig, 2 dage før min 7-års fødselsdagsfest. Ja. Det kan jeg huske. Og der havde jeg sådan min onkels gamle sømandsharmonika, som jeg har nogle billeder, fordi jeg har lagt det ud på Facebook, fordi, hvor jeg så der, at man kan nærmest bare kun se nogle øjne, nogle arme, nogle ben, ikke? Altså stikke ud, fordi den var lidt stor, den sømandsharmonika der. Sådan. Og musikken der, det var så blandt andet musik, som man kan sige, at de kunne have danset til, vi tænkte ud. Nej. Eller hvad? Fordi det var, altså det jeg startede med at lære at spille, det var bare den helt, du ved, Gubernora og alt det der, ikke? Jo. Det der med folkemusikken, det lærer jeg så, da jeg er 15-16 år. Så spiller jeg i Musikhøjskolen, har sådan et orkester, sådan, altså man havde jo ensemble i Tinglutti, og så havde man også på Musikhøjskolen en anden orkester, som jeg så starter i som 16-årig, tror jeg. Og der var jeg begyndt at interessere mig for folkemusikken, fordi faktisk til en Esperanto-kongres over i Fredericia, da jeg var 14-15 år, var i Danmark, så var der en af de her, der havde undervist i folkedans, som også kunne Esperanto, og var dansker der. Og det synes jeg var, fordi man kan gå til en masse ting til de der Esperanto-kongresser, sådan en uge der, så kan man tilmelde sig forskellige hold, og det synes jeg var rigtig sjovt at gå til folkedans. Så jeg startede med at gå til folkedans faktisk som 15-årig, og synes det var rigtig sjovt, og jeg startede faktisk at spille til folkedans, fordi jeg dukker op på holdet, og der er 16 på holdet, 15 piger og mig. Okay. og måske lige den alder, der var måske lidt generet, så jeg går over. Og så havde vi en levende spillemand, der spillede på violin. Ja. Så jeg går over og snakker lidt med ham, fordi det var den eneste mand, der var der. Altså, ikke? Og så fandt jeg hurtigt ud af, at jeg spiller harmonika, så kommer jeg hurtigt ud og spille med ham faktisk. Folkmusik med ham. Og så kom jeg ind i det der hold på Musikhøjskolen, hvor jeg, som lå lige tilknytning sammen med Tinglutti ude på Nørrebro. Mm-hmm. Og der har vi blandet det var en bassist, der var en smed ude i Dragør, som underviste, og hvor vi der lærte han at ikke læse efter noget mere, fordi så har han også hjem, nu får jeg en melodi, som jeg ikke får noget til. Jeg havde gået og så Elise Steffensen, også senere, som 12-13-14 år, og der spillede vi alle efter noget. Og så siger han lige pludselig, så spiller han Smedens anden Fynbo, og så skal vi lære den tone efter tone, ikke? Ja. Og for mig var det virkelig en aha-oplevelse. Yes, det kan jeg. Jeg kan lære en melodi, uden at have fået noget det foran mig. Altså, og det har jeg så udviklet siden. Men tusind tak til smeden uden for Dragør. Ja, men var du så tilbage hos en Lise der og sige, der er sgu noget, du har glemt at fortælle mig? Nej, det har jeg ikke. Det var lige sådan en overgang, hvor man lige skiftede over der. Ikke? Jeg har nok ikke set den siden. Altså, hun er nok død og bort for længe siden. Ja. Ligesom sønnen også er jo. Ja, desværre jo. Ja. Men det var så ligesom en indgang til folkemusikken, du havde der. Ja. Har det så været sådan ligesom
ligesom en bærende del? Altså, har det været folkemusik, du sådan har spillet? Eller... Ja, så kom jeg, efter at have spillet et år i det der orkester, så kom jeg med i ensemblet, Tinglysningsensemblet som 17-årig. Ja. Og så spillede jeg der et par år, indtil jeg blev sådan 19-20 år. Og så kom jeg på højskole. Og jeg har jo startet med at gå ind og spille rockmusik også, ikke? Og spille basguitar og sådan ting. Så der er noget overgang, ikke? I det. Og når jeg kom jeg med i et børnerockband, som var et etableret børnerockband, for det var en voksen mand, og de havde udgivet nogle plader. Og de var i gang med at udgive den anden plade, og min søster var sammen med i det. Så jeg kommer med på keyboards der, fordi harmonika var ikke populært. Så jeg spiller keyboards der. Jeg havde begyndt at spille klaver, fordi jeg havde en drøm om at komme på konservatoriet med. Og jeg begyndte også faktisk at spille akkordeon. Ja. Så det var mange ting, det var også som 16-årig. Men var det, altså du spiller tangentharmonika? Ja. Men akkordeon, var det så også tangentharmonika? Ja, det var så knap. Det var med knap. Jeg følte, altså, ligesom, du ved, jeg har startet som 6-7 år, ikke? Og så som 16-årig startede jeg at spille. Jeg har spillet næsten 8-9-10 år. Ja. Og lige pludselig sidder jeg med et instrument, der ligner det, jeg har, og jeg kan ikke spille. Fuldstændig, altså... Gubernora engang på den nærmest, ikke? Altså, ikke? Ja. Det var meget, meget betydeligt. Men altså, i løbet af et år, så går jeg hen, og så tager jeg... så havde man sådan nogle gradsprøver, og så gik jeg op og tog den 3. gradsprøve allerede efter et år på akkordeon, ikke? Okay. Inde på konservatoriet der med Mogens Hellegaard og sådan noget, ikke? Hold op, ja. Ja, fordi altså, så kommer hurtigt efter det så, ikke? Altså, men jeg husker første gang at sidde med sådan et instrument, der ligner, og så kan man slet ikke spille på det alligevel, ikke? Ja. Men altså, det kom hurtigt. Så, men men det gjorde jeg det et år eller 2, spillede jeg akkordeon, så jeg ved ikke, så gad jeg ikke det, så gik jeg tilbage til harmonikaen. Men hvad var det, hvad strammede akkordeonen på? Var det for tungt konservatoriemiljø, eller? Altså først så fik jeg ligesom aldrig rigtig søgt ind på konservatoriet, og måske uddannelsesmæssigt, og jeg ved ikke, og måske begyndte at interessere mig for noget andet musik, så og jeg begyndte at spille en bands, hvor jeg spillede keyboards, ikke? Fordi igen, harmonikaen var ikke for populær. Jeg kunne spille måske, de her bands, så kunne jeg lige, du ved, jeg tror også, du har sagt det, så kunne man lige tage harmonikaen med i et enkelt nummer, ja. Og lige sådan farve tonerne lidt, ikke? Altså, ja. Og ellers så kunne jeg måske gå til nogle, altså spille til nogle fester og sådan ting, ikke? Og jeg kom også ud med ret tidligt med en klarinetmand og spille på værtshus og sådan noget med ham også. Men, og der er lige 20-22 år, ikke? Var det så begyndt at generere nogle penge? Sådan noget til at leve af, eller hvad? Ej, altså, det er sjovt, fordi nu så jeg, det er ikke med et par dage siden, jeg tror, jeg har fået sådan en bog til min til min 60-års fødselsdagsfest, jeg har fået sådan en billedbog, og der er faktisk et billede over alle de jobs, vi får. Og hvor mange penge vi tjener. Og der står 0 kroner stort set hele vejen igen. Et job har vi 2500, ikke? Og det er bare lidt syret og sjovt, fordi det var virkelig ikke det, der gik op for os. Altså, det var ikke for at tjene penge, det var for at komme ud og spille, og vi levede for det, ikke? Det var det handler om. Det handler om. Men det besvarer så set også et andet spørgsmål, som jeg havde. Det var ikke en tanke, at du synes, du skulle leve og spille musik. Du har ligesom et andet erhverv. Altså, du havde du ligesom skulle tjene pengene på, og så videre. Altså, selvfølgelig, hvis jeg gik og spille sådan en 50-års fødselsdagsfest, ikke? Ja. Så er det klart, så var at få de der 300 kroner, man fik, eller hvad meget man fik dengang. Ja. Det var det. Altså, så selvfølgelig var det for at tjene nogle penge med det, men der er også masser af musikprojekter, og det er der stadigvæk den dag i dag. Ja. Og jeg bare, det gør jeg, fordi jeg synes, jeg har, altså, så kan det hobby, eller hvad, ikke? Passionsprojekter. Kan vi kalde det? Ingen til. Passionsprojekter. Fuldstændigt. Altså noget, man lever under for, ikke? Ja, nemlig, ja. Så det har altid været noget ved siden af et almindeligt erhverv, så det har ikke været sådan det, der skulle betale huslejen altid og så videre. Altså husleje, det er sådan noget, jeg kalder uforudsete udgifter. Men altså, du må da på et tidspunkt have lavet noget andet parallelt med. Jamen, jeg har lavet alt muligt andet. Jeg har været buschauffør, jeg har været, du ved, pakker ude på et kongeligt porcelænfabrik, jeg har gået på. Og så har jeg været plakatopsætter altid, og det er jeg stadig den dag i dag. Stadigvæk? Altså, ja. En gammel mand på 60, der går rundt på cyklen. Ja, og det er så stadigvæk også en indtægtskilde. Ja, det er en indtægtskilde, men det er lige så meget også, fordi der er nogle ting, jeg brænder for, ikke? Altså, og som jeg synes er fedt at komme ud med Amager Fælled, for eksempel bevare den og sådan noget, ikke? Altså, jeg ved ikke, om det er bare min private fornemmelse, men har du ikke i perioder været den mest plakatopsættende i København overhovedet?
Jo, måske ikke engang i 80'erne. Der var vi kongen af København. Det er sgu... Måske det synes jeg ikke det fedeste skulle være. Så den drøm har jeg forladt for mange år siden. Men det vil så sige... Overladt til andre. I mindre doser laver du stadigvæk plakatopsætning? Ja. Altså, det gode ved plakatopsætning, det er, at man kan gøre det, når man ikke har andre opgaver, ikke? Ja. Man har bare en deadline, ikke? Og så skal man nå det en dag, ikke? Men der har været en periode, hvor det var din hovedindtægt. Jeg går meget efter, hvad man tjener penge på. Ja, for pokker, jamen i perioder har det helt klart været, ikke? Men så altså i 92, så uddannede jeg mig blev færdiguddannet som rytmikpædagog, ikke? Ja. 91. Og så har jeg undervist meget som rytmikpædagog, hvor jeg bruger harmonikaen jo også som en klar del af det, ikke? Altså, jeg kan godt se, at der er nogle ældre damer, der også har brugt harmonikaen i det, end der også, og det er også fint. Altså, fordi det er, jeg kan også se, mange af mine andre rytmikpædagoger, de har tit klaver, ikke? Men det er ligesom lidt... Altså her med harmonikaen, der kan man jo spille med venstre hånd, og så dirigere med højre hånd, ikke? Og synge samtidig, og man kan danse med børn og det hele. Så det er jo et vildt godt, praktisk, plastisk instrument jo, og totalt godt at lave netop bare med børn med. Og i corona-sommer kan du sætte dig udendørs med dem? Med harmonikaen eller med børnene? Børnene og harmonikaen og udenfor og sådan noget. Vi har faktisk gjort det helt gården her. En gang om ugen, fordi jeg kunne ikke undervise, så gjorde det for gårdens børn og deres forældre. Ikke? Ja. En gang om ugen, så bare ligesom for ligesom også at lave noget socialt og lave noget godt for gården. Ja. Men sådan i grundhistorielinjen hopper vi lidt, fordi at... Vi var noget omkring konservatoriet og akkordeon og sådan noget, så skippede du det. Ja, jeg skippede det, og så jeg solgte den, kan jeg huske, for ja, den har kostet mange penge, og så solgte den for 3.000 kroner. Nå, det var måske fordi der var penge i at sælge? Nej, jeg mødte faktisk manden for 10 år siden. Han kom til et arrangement, jeg havde arrangeret, og så sagde han, det er mig, der købte den her akkordeon. vil du købe den tilbage, sagde han. Det var jo ikke... Altså, jeg tror ikke, den stemte mere. Men jeg har allerede glemt, hvad du svarede på spørgsmålet. Hvorfor du droppede den? Jamen, altså, jeg kan ikke huske det helt præcist. Andet end, jeg tror, min interesse... Faded, ja. Og plus, at jeg ligesom kom ind i at spille en masse andet rytmisk musik, og det var ikke helt lige åbenbart, hvad akkordeon verden var. Jeg kan sgu ikke huske den helt præcise årsag mere. Ja, men det er nogle dage siden. Der var så mange steder, hvor du alligevel heller ikke spillede på harmonika, fordi at det tit var keyboard, der blev efterspurgt. Ja, altså det... fra jeg var 20 til jeg var 30, der spillede jeg meget lidt harmonika i bandsammenhæng. Ja. Men fra jeg var 30... så har jeg stort set kun spillet harmonika. Jeg har ikke spillet keyboards i bands, siden jeg var 30. Og hvad var anledningen til at vende tilbage til harmonikaen? Det var et helt specielt, fordi at jeg er over på Nokken, hvor vi har et møde, og så hænger vi ud, og så er der et fransk-kanadisk band, der skal spille på Nokken på deres lille festsal, og så låner jeg lige en harmonika, hopper op og joiner med og spiller lidt, og så en af dem, jeg har haft møde med, han var bassist i et ska-band, der hed Napoleon Solo, som var det eneste store band dengang, ska-band, og han synes, det var så vildt, at jeg bare kunne hoppe op og spille med, uden at kende nummerne, og det er jo noget, jeg lærte for smeden ud fra Dragør, jeg bare kunne høre efter, så tak til det. Og så han måtte bare og deres band, Napoleon Solo, var ligesom gået i stå der, på tidspunkt, de havde lavet en plade der, ikke? Og de havde turneret i nogle år. Så han ville lave og der var et andet skarband også der, så sådan lidt blanding af to skarbands og så meget harmonikaen. Og så blev det, fandt ud af, så kan jeg jo skide godt med harmonika og rytmisk musik, og så har jeg gjort andet siden. Stort set, bortset jeg lige var ude og øve med på bas i et punk-danstopband, men det er noget andet. Og så fik du overtalt dem i skarbandet til, at det var bedre at have nogle tekster på Esperanto? Overhovedet ikke. Vi sang kun på engelsk. Fordi jeg begyndte at synge på dansk, fordi at Mick Peck havde prøvet at lave et nummer på dansk, og det altså helt mit vilde skarbit, ikke? Det var, hvis man var rigtig skarnørd, så sang man kun på engelsk og ikke på dansk. Det var ydt. Ja. Okay. Helt sikkert. Men altså på det her tidspunkt, omkring 30, siger du, hvor du begynder for alvor at spille harmonika igen i bands og sådan noget. Der har jo så været 30 år med Esperanto indover. Hvor kommer de sangtekster for alvor ud? Jamen altså det, fordi når jeg så siger, at jeg ikke har gjort det, så har jeg gjort det alligevel. For det kan jeg godt se. Fordi da jeg er 25, der indspiller vi en plade, hvor jeg så spiller
Jeg spiller keyboards mix, kan jeg godt se den her sammenhæng også. Men når vi spillede... jeg kan bare huske, at vi var på turné i 83, da jeg tog 23 år. Og det gør vi nede i Italien, hvor vi spiller 3 uger, hvor vi spiller på en masse Esperanto-klubber i Italien. Og der har vi bare en bas og en guitarforstærker med batterier i. 16 store batterier til bassen, og den kunne så spille en time eller sådan for det her, eller hvor meget. Jeg ved aldrig godt, hvad den kunne spille længere. Men og det var stort dengang i tilbage i 82, at have en forstærker med batterier i, og så havde jeg harmonikanen med. Så vi lavede hele turnéen med de her 3 instrumenter, med en bassist og en guitarist og så meget på harmonikanen. Så det gjorde jeg selvfølgelig noget indimellem også. Alligevel så brugte jeg harmonikanen, i hvert fald i Esperanto-verdenen, ikke? Men, ja, og der var så også sange på Esperanto der. Masser. Ja. Jeg lavede mit første hit, da jeg var 21 år, og jeg møder folk, 15-20-årige mennesker, nu i dag, hvor jeg er 40 år efter, ikke, som stadig kender det her hit. Men altså, nogle gange ved de ikke engang, hvem jeg er, men de kender godt hittet, og det synes jeg, det var vildt. Og det var stor ære, altså, det var fedt, når noget kan overleve en selv. Af ren nysgerrighed, hvad er titlen på sådan et hit på Esperanto? Den hedder Solar. Nå, det var enkelt. Ja, og det betyder alene. Og hvis jeg havde vidst, at det skulle blive et af mine største hits i Esperanto, havde jeg måske fået på lidt andet navn, der var mere inkluderende. men det sang handler faktisk om at inkludere folk, jo ikke? Altså, den handler lidt om det at rejse rundt i Esperanto-verdenen. Den er sådan lidt halvreligiøs på den måde, kan man sige. Fordi jeg laver den, mens jeg er ude at rejse med Esperanto. Ikke? Jeg synes bare, jeg er sammen med 1000 andre unge, ikke? Så jeg laver den bare, og kæft, den bare en dejlig stemning, der er her, ikke? Altså, og da jeg skulle rejse ned, der følte jeg mig alene, men nu følger jeg mig ikke mere alene, ikke? Altså, så det er det, sangen handler om. Ja. Så det er derfor, jeg siger, den er lidt halvreligiøs, fordi man står midt i en stemning, og kæft, hvor er det bare fedt, det her, ikke? Men det er jo noget, du lavede fra, det er snart 40 år siden, eller hvad? Ja. Men det er jo så uden harmonika, kan jeg så næsten regne ud. Nej, fordi jeg både over, ikke? Ja. Men jeg brugte jo harmonika tit alligevel, fordi det var tit noget, jeg så kunne tage med over nakken, ikke? Altså, så en gang imellem, så spillede jeg måske på en keyboard, eller på en bass også, eller sådan noget, ikke? Jamen, jeg tænker, det er lige nok på den der Solar. Den er... Er der harmonika på den første udgave? Jeg har indspillet den 2 gange. Ja. Også med det der band der, som vi har fået se der med Esperanto til Esperanto. Der indspillede vi den igen, fordi det er band for en nyt band, og så siger jeg indspiller lige den der sang, men den kender alle Esperanto-folk. Så kan det være, at de gider købe den her plade også, hvis de selvfølgelig, er med. Ja. Så vi lavede en lidt nyere, anderledes version, faktisk næsten endnu federe version næsten. Ja. Det band der. Så jo, men der var jeg så over de 30, ikke? Så der var det helt cool med mig at spille harmonika igen, ikke? Ja, og der spiller du harmonika på den udgave der. Ja. Så synes jeg netop, at vi skal prøve at høre den. Ja. Det var en glimrende idé. Men det er et rigtig langt nummer. Det er 9 minutter langt. Og I får kun 30 sekunder, lytter desværre. Men vi skal jo selvfølgelig nok sørge for, at man skal jo huske at kigge på de show notes, vi har i vores podcast. Fordi der skriver vi, hvilket album det ligesom kommer fra, så man har mulighed for at kan finde det på anden vis. Men nu kommer der lige 30 sekunder her. I am solar, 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 solar. Kan vi blå os? Det var jo en ballade. Ja, hvis jeg havde vidst, at det var en ballade, jeg skulle blive kendt for, så jeg ved ikke. Altså, jeg synes, det er lidt underligt, når man laver så mange rock'n'roll-sange, ikke? Ja, men så kan man så se, altså, det er jo som regel ikke det, man regner med, der ligesom bliver hittet, som faktisk nogle gange går hen og bliver det, ikke også? Ja. Men et nummer, som man kender verden over, de bliver refereret til tit. Altså, det er nærmest et udtryk nogle gange, ikke? Ja. Altså, hvis folk siger, når man er alene, og så begynder folk at sige, sola, sola, sola. Det var sjovt. Ja. Altså, det er vel ligesom andre sange, ikke? Med, i Danmark, ikke? Sådan, hvor vi lige præcis prøvede lige en linje ud. Men når du laver de der musiknummer med sang på Esperanto, har du så sådan et særligt hold, du arbejder sammen med der? Det er jo ikke alle og enhver her i landet, der er inde i hele den Esperanto-verden. Nej, altså dengang der havde jeg nogle svensker og nogle fra Frankrig, som jeg arbejdede sammen med. Vi havde et band, der hed Amplifiki. Og Amplifiki var også et ord, som
egentlig ikke er et 100% rigtigt Esperanto-ord, men som nogen havde født af, og var egentlig et ord, man prøvede at indføre, fordi man prøvede at indføre sådan en endelse, der hed ik, sådan noget med elektronik, mekanik, og så blev det amplifi, som det hedder på Esperanto, det er elektrisk forstærke, og vi var jo et netop orkester, der spillede elektrisk forstærke, plus at hvis man så delte ordet om, så arm, det er elske, og pli, det er mere, og fi, det er så at elske bolle. Okay. så og det synes vi var totalt rock'n'roll, så det lag tog vi til os. Men på de der... Også fordi man kunne lege med ordet, ikke? Altså, hvis man bare sagde ordet, så... Men hvis man så delte det op, så kunne man misforstå det, ikke? Men er det ligesom et særligt hold af sammensvorne, der er med på de der Esperanto-sange, eller er det sådan set lige så blandet som i et skarband? Det er jo ikke nødvendigvis Esperanto-baseret. Altså, er der ligesom to forskellige grupperinger omkring de forskellige musiktyper? Der er 20.000 forskellige grupperinger i alt, hvad jeg går og laver. Jo, men jeg tænker bare på, om når du laver noget med Esperanto-tekst, om det så er typisk, at der er hele holdet, det er nogen, der også taler flydende Esperanto. Ja, fordi så lavede vi det der band, som var københavnsbaseret, hed Esperanto Desperado. Ja. Hvor sangerinden, eller fløjtenisten, hun lærte Esperanto, og vi havde en fyr fra Bosnien, som nu bor her og kommer til lige efter krigen. Og han talte jo Esperanto. Han havde lært Esperanto mens han flygtede, eller kan man sige, eller under sådan... Okay. Ja, det var fordi han boede et sted, hvor de underviste Esperanto, og da han ligesom opdagede, at han måske nok ikke kunne komme tilbage til Bosnien, og fandt ud af, at hvis man talte Esperanto, så kunne man bo der for halv pris. Skyndte han så jo lige lære Esperanto. Så det var jo smart. Så ham havde vi med på sang også, og guitar, og så vores bassist havde også lært Esperanto. Han havde gået på en Esperanto-hold sammen med nogle af mine venner, eller nogle af hans venner. Og så havde jeg min trommeslager, som sådan lærte lidt Esperanto, men de fleste på holdet kunne godt Esperanto her. Ja, men der er nogle andre af de ting, du laver, hvor der ikke er Esperanto-tekster, hvor der er ikke en skid af det indover. Det er ligesom alle mulige andre standarddanskere gætter jeg på, ikke? Altså, de andre af de bands, du spiller med, jeg har spillet med. Ja, altså jeg vil så sige, jeg havde også et røvballorkester, hvor blandt andet bassisten så for det der Esperanto spillede med, og så var vi spillet på hver hus, og så spillede vi 2 af mine sange, som er på Esperanto, også et skarnummer, og den gik rent hjem på værtshusene også, altså ikke. Vi var hyret af en, der havde 4 værtshus, så spillede vi en gang om måneden på de her værtshus med det her band, og de 2 sange var en fast del af repertoiret, ikke? Og folk de dansede ligesom også med på det. Ja. Og det var fedt også meget op, fordi og de andre 2 som i bandet, som ikke forstod Esperanto, de synes bare, det lå fede lummer. Ja. Den søger, og så sang de med på en fed alligevel. Men nu har der været meget omkring det her Esperanto og så videre, men er det altså hvor mange forskellige ting spiller du i, og altså hvor meget er du sådan ude at spille og så videre, altså hvad er... Altså lige nu er det jo ikke så meget. Nej, hvis vi går et år tilbage, og så ser jeg på, hvordan det ville have været. Alligevel, det sidste 3/4 år, der har jeg været meget ude i gårdene. Lidt eller Lars, som I her. Lars Gran, ja. Og det så jeg også for mig. Det vil typisk være noget, du rydde derude i. Ja, det er fordi, at jeg har en gøjlerven, som udover at være gøjler, så er han formand for Nørrebro Lokaludvalg. Og som jeg i hvert fald laver 1 eller 2 shows, i hvert fald ved hver juletid, ikke? Og så, da min mor lukkede os ned og gav stuerrest, så ringede dagen efter ringede han til mig og sagde, hey, og folk begyndte at lave det med fællessang i gårdene, og så sagde han, vi skal ud og lave noget i gårdene. Jeg er med. Count me in. Og jeg tænkte lidt, at det var et større projekt, hvor vi ligesom hævde forskellige musikere ind, og sådan, du ved, og ligesom lavede et levegrundlag for mange, ikke? Men allerede efter det, så gik, og så ugen efter, så kom der nogle... Ja, ugen efter gik vi ud og lavede et show i en gård, som han kendte på Nørrebro, hvor den ligesom kendte jo folk på gården. Og så havde vi så 2 nye cirkusartister, som lige var kommet hjem fra Canada, fordi de var jo blevet sendt hjem, fordi deres cirkusshow var også stoppet, ikke? Og så havde vi ham på gøjl, og så en sangerinde med, og så var vi ligesom de 5. Og der opdagede vi, at det er også 5, der skal køre sammen, fordi så kan man også nå at blive indarbejdet og få lavet nogle shows på gaden, og så begyndte, eller i gården, ikke? Sådan, så vi havde, så der har vi kørt med siden marts indtil september, ikke? I en grad, så du har haft rigtig travlt der i den der nedlukningsperiode? Jeg har ikke haft lige så travlt som Lars, fordi at, det er nemmere at hyre 1 mand eller 2 end 5 mennesker, ikke? Mm-hmm. Vi er lidt dyre, og selvom vi så fik tilskud, og vi, altså Dansk Artistforbund, og tak til jer, og Ventliv har også givet os nogle penge, så kunne vi så støtte og på den her måde, men vi har ikke haft nær så mange jobs, kan jeg høre, at vi ikke spiller hver dag. Men du kunne da nemt parallelt med det, så kunne du lave noget 1 mand, hvis du satte det væk.
Ja, men det er ligesom lidt røvrende de der andre også lidt nogle gange. Ja. Så det er også noget med at være solidarisk med dem, ikke? Ja. Men når så at vi ikke regner, hvad kan jeg sige, vores nuværende coronasituation ind i regnestykket her, hvor meget har du sådan egentlig at lave, og hvor mange forskellige bolde spiller du med? Jeg elsker jo mange forskellige projekter, og jeg elsker rigtig meget forskellig musik, så jeg har noget, altså jeg er jo, det har vi jo ikke noget at snakke om, jeg er formand for en verdensmusikfestival, som har eksisteret siden 2012, og som jo har, det år vi lavede flest, der lavede vi 74 koncerter, og så prøver vi at få den ned til 20. Jeg tror, vi har været nede på 20 koncerter i år. Vi har lavet 20 koncerter, men vi har lavet meget, og meget inspireret af vores baggårds måde at ligesom at lave det på, netop også blandet for at finde nyt publikum. Og det havde vi forvejen tænkt os, så på den måde var coronaen en gave. Nå, men der har jeg nogle forskellige verdensmusikprojekter. Jeg har noget, jeg kalder Radio Mondo, som synes jeg har et godt navn, når man ligesom ud af verden. Og der arbejder jeg blandt med en pige, der hedder Miskin, der spiller saz og kommer fra Kurdistan, og så en fyr, der hedder John Mutombo, som kommer fra Kongo, hvor vi lige har en trio i hvert fald lige kørende, og prøver at komme ud og lave nogle skolekoncerter og sådan noget, ikke? Må vi se. Og så har jeg noget helt andet trio, så har jeg sådan, du ved, med gamle søde, ham der var med i nogle film i 50'erne, det hed Farse 4, der spiller rollen som Lille Per. Han hedder Ole Neumann, han spiller en god bas faktisk. Han svinger godt, så vi har en trio sammen med ham, og en guitarist og en sanger der, hvor vi spiller sådan country musik, og noget helt andet. Ja. Men hvor de også godt vil spille sådan lidt mexikansk med ind i det. Ikke? Der var et nummer, de godt ville have gjort, og derfor ledte de sådan harmonikaspiller, så fik de meget med. Så dem har vi også spillet en del på værtshus, og sådan, du ved, Biens dag ned på Christianshavn, og sådan, lidt blandet sådan, helt klart det er lidt ældre publikum, men det er også sjovt, når man spiller på et værtshus, kommer der lige pludselig sådan en lille pige på 4 med en elefant under armen, og helt klart skal lige se, det er sådan ser lille Per ud også i dag. Det er sjovt, fordi det er også sjovt at spille med sådan en kendis som ham, fordi folk ved godt, at det er ham, selvom man ser, at han er blevet lidt ældre, ikke? Altså, han kunne ikke smule ældre. Ja. Og jeg har bare aldrig oplevet det før, men det er sådan, når folk kommer og tager et billede, så tager de hele billedet af os tre, og så vender de op mod bassisten og tager et billede af ham, ikke? Ja. Og det er første gang, jeg nogensinde har været med i et band, hvor man tager et billede af bassisten. Nå ja, Niels Henning Gørsted Petersen har vel nok også fået en del anerkendelse i det, han har lavet og så videre. Men jeg har ikke spillet med ham. Nej, dog ikke, det har jeg nu ikke. Det har du vel, måske? Nej, ikke engang. Nej. Okay. Men det er sådan lidt, lægger mærke til her, det er jo så også, det lyder som om, det er meget sådan lokalt, når det i hvert fald er i Danmark, du spiller. Altså det er sådan her i Københavnerområdet. Ja. Og ikke så meget sådan ellers rundt i landet. Nej, altså det jeg spillede meget rundt i landet, der var jeg 22 år, spillede klaver der, et børnerockband, der hed Barrock, jeg tror, jeg fik nævnt det før, som havde lavet nogle plader, og var i fjernsynet sådan indimellem, og fordi de startede den første plade, det var sådan en, handlede om at blive mobbet, drillet, og det var dengang hed det drillet. Og så var det så kom de meget rundt, og så var de i gang med at lave plade nummer 2, og så kom med på keyboard der, og der, altså, jeg startede min karriere deroppe, Tom, og spiller rundt i hele landet, og spillede i utrolig mange ungdomsklubber og alle mulige arrangementer, hvor der var meget gerne 500.000 mennesker på, ikke? Ja. Og næsten hver weekend. Igen, vi tjente ikke nogen penge på det, vi var ligeglade, vi synes bare, det var sjovt at komme ud og spille og sådan ting, ikke? Altså, Barrock, som det hed, det fik jo selvfølgelig penge, ikke? Men det var sådan, det var 15 børn, altså, og jeg var den ældste. Og så en guitarist, der hedder Lars Krarup, som jo i dag har spillet og lavet blade med Kim Larsen og sådan videre, ikke? Så vi spillede sammen. Og som jeg faktisk skal hjem og indspille hos i næste uge, som med en gammel Røde Mor bassist. Fordi at vi har et lille projekt omkring Amagerfælled, hvor han har lavet en sang til Amagerfælled, så der skal vi hjem til Lars Krarup her næste uge og indspille den med ham der. Ja. Okay. Så du har også... er det sådan mere unikt, at du skal tage indspillere nu her, eller er det noget, du sådan gør også meget løbende, eller hvordan fungerer det? Jamen, det er bevidst at begynde at tænke, at indspille nu, hvor man ikke kan komme ud og spille, så er det nu, man skal lave plader, og nu man skal lave indspille numre og udgive ting, altså fordi det er nu, vi har tid til det. Ja. Så det er, så faktisk næste weekend, så skal jeg indspille med mit desktop punkband, hvor jeg spiller bas, og der skal jeg spille så med og i de første får jeg ved jo med Annette Klingenberg. Og det glæder vi os utrolig meget til, og også bare fordi hun har været så positiv
Og vi har sagt, at du er helt med på, at vi spiller meget anderledes. Altså, selve sangen bliver præcis, som hun har sunget, men musiksproget, kan man sige, er noget anderledes, end det, hun lavede dengang. Minimax? Nej, vi laver snart mere end 17 år. Okay. Hvilket jeg synes er sjovt og interessant, fordi sangen hedder Snart mere end 17 år, og det der med, at når du bliver 70, og hun er lige blevet 73. Ja. Og det synes jeg er sjovt. Og så prøver jeg at synge den dengang, og så synge igen i dag. Ja. Altså jeg synes også, at der er en fantastisk livsperspektiv i det. Ja. Og jeg har snakket med hende i telefon flere gange, og vi har haft nogle utrolig gode snakker om det, og hun siger, at det handler jo bare om at leve livet. Ja. Og nyde hver sekund. Og det er faktisk også det, sangen handler om. Og jeg blev rigtig glad for den sang, fordi jeg ville egentlig også have lavet Minimax først, fordi det er den, jeg kunne huske fra min folkeskoletid. Men jeg blev meget, meget, meget glad for den her tekst. Jeg synes, den har nogle gode linjer. Det bliver ret spændende at høre den udgave. Ja, det tror jeg også. Men der skulle du ikke spille harmonika, vel? Ingen harmonika der. Nej, så undskyld. Ja, det må jeg så gå an. Når du laver noget med hende, og du har lavet noget med Lille Per, og laver du også noget med Jes Holtsø, der spillede Børge? Nej, overhovedet ikke. Jeg kender ikke manden, altså udover for fjernsyn. Han var både knægt i huset på Christianshavn og i Rosenbanden. Ja, det er rigtigt, ja. Han er nemlig også aktiv af helvede til stadigvæk. Det er han, og det var vildt fedt, han kom med i det eller andet, det der fjernsynsprogram der med... Det har jeg ikke noget set. Det var derfor, han kom igen. Talentprogram, der var det ikke Mundharpe, han spiller også? Eller hvordan er det? Jo, jeg tror det. Og så synger han, ikke? Ja. Og hvor det, du ved, hvor hende der... Hvad hedder hun? Hende, der var med i det brune punktum. Hella Jof. Hun så kigger lidt på ham. Har jeg ikke set dig før, siger hun, ikke? Ja. og det var så sødt og kært. Ja. Det er rigtigt nok, det kan jeg godt huske. Ja. Det var der. Det var et smukt ting. Men det var simpelthen lige et gennembrud for ham igen, kan man sige, for lige at komme i gang med at spille. Ja. Og det er jo så fantastisk, at folk kan komme igen. Ja. Men nu hvor vi hører forskelligt om, jeg ved ikke hvor mange aktiviteter, selve det der med bare helt alene selv at gå ud og spille, hvordan har det været med det? Jo, men jeg spiller nogle enkelte gange, altså også her nu. Men det er åbenbart i begrænset omfang. Du er mere til hyggen med, at man er fælles om det og sådan noget der. Jeg elsker at spille sammen med andre. Jeg synes, det er så fedt. Det er jo nemlig det. Fordi ellers er der jo det, man kan jo med sin harmonika sige, hurra, jeg er et helt orkester. Og det er, altså jeg vil så sige, inden for Esperanto-verden, ikke, så fandt de ud af for eksempel, at jeg godt kunne spille de her sange, med, du ved, fordi bassen kunne så sidde og spille basslinjen, og fik jeg lige øvet mig op til, fandt jeg ud af, så kan jeg lige lægge den sådan her, okay. Og så min højre hånd ligger og lave soloerne og underlæggende, så kunne jeg synge, og så kunne de jo lige pludselig bare hyre mig alene, i stedet for at hyre 5 mennesker, og fordi det er noget dyrt at flyve 5 mennesker ind frem for... Jeg tænker, at det betyder jo også, at folk, der har brug for noget musik, de kan nemmere finde ud af at betale lortet, hvis det kun er én mand. Så koster det jo ikke lige så meget. Så derfor får man jo en del henvendelser på at komme bare alene. Jo, og det gør jeg også. Altså, det er lige fra børnefødselsfester til bryllupper og lidt ældre mennesker. Nu skal vi jo heller ikke prøve på at skabe et renommé for harmonikaspillere. Det er dem, der tager jobsene for alle de andre musikere, fordi at de kan klare det hele selv jo. Nej, selvfølgelig. Men indrøm, altså, vi er nogle stykker, der indimellem tager ud og spiller alene. Det jo. Har du ikke lige været ude alene i dag? Jeg har lige været ude og spille til en 80-års fødselsdag i dag. Så, men der kan man så sige, at det var ikke fordi, at jeg i den sammenhæng ville have været ude og spille i en større sammenhæng, som der er man så også skåret væk der. Men ikke desto mindre, jeg kan sagtens se, hvor du er på vej hen. Også med det der med harmonikaen er jo et fantastisk instrument, og på samme måde som du siger, det der med, jamen du kan jo bare tage harmonikaen ud i gården og spille der med, og for børnene og så videre, ikke? Og det gør jeg utrolig meget, altså. Men samtidig igen, jeg synes, det er sjovt at nævne forskellige projekter, og da sidste år, der havde jeg opdaget, at jeg ligesom første gang, jeg var ude at spille, og altså, det var min juletræsfest nede i min skole ude på men det var stadig 14 dage efter, var jeg altså som 8 år, ikke? Og så 14 dage efter var jeg allerede ude på den polske ambassade, fordi min mor fra Polen og spillede derude, ikke? Så jeg synes, så sidste år, der holdt jeg min 50-års jubilæum som scenekunstner. Ja. Og der havde jeg 15 forskellige projekter med at stå og spille på scenen, ikke? Hold op. Og spille 4 timer i træk med harmonikaen. Og jeg kan huske, I har snakket om det der med, at man har ondt
i kroppen dagen efter. Jeg havde ondt i kroppen i 2 dage efter. Det tror jeg. Ja. Og det har så også været alle mulige genrer, kan jeg så forstå. Så det har både været countrymusik og bosnisk sang, og jeg også netop, jeg spillede sammen med nogle bosnier, jeg havde sådan en Balkan-bosniske orkester der, hvor vi spillede deres hjemlandsmemory sang i heavy metal udgaver, og så harmonikaen. Ja. Det var ret sjovt, det er ligesom at spille lørdag aften, og det er næsten det, jeg også gør nu her med det her Dansk Top-projekt, at jeg altså spiller sådan et lidt mere energiske udgaver af de der gamle sange. Fordi melodierne fejler sgu ikke noget, det er jo nogle gange bare musiksproget har været lidt, det er ikke helt lige det, jeg synes. Så dem har jeg spillet sammen med, og så har jeg bare jeg har mange projekter. Jeg har også en duo med en fyr, der egentlig startede med at spille, ville gå lidt med harmonika, og ligesom, og han er skidedygtig guitarist, og vi jokker lidt med, så han kom her i mit hjem, og så spillede vi harmonika en gang imellem, når vi synes, vi har lyst, og så udvekslede vi sådan lidt forskellige ting, ikke? Og han er meget søgende og meget lejende, så han fandt sgu ind i nogle ting, som jeg ikke lige tænkte, sådan kan man også gøre, ikke? Og især over bassen. Men nu har jeg ligesom bedt ham om at tage guitaren med, og så har vi lavet et projekt, og det er pudsigt nok, eller tilfældigt, at det lige nu var Michael Bundsen er død, men vi har sådan et projekt, hvor vi simpelthen laver Shubidurs første album fra start til slut. Og så laver vi simpelthen, og så laver vi så lidt i vores versioner, kan man sige, ikke? Ja. Og det er så et projekt, vi er i gang med, og vi nok laver sådan en majoritet nede på Buska her i december måned. Og sådan er det. Når du nu kender så mange i hele verden, ja, på grund af Esperanto og så videre, ja, så har de jo mange af deres lokale genre og så videre, og det er jo, man kan sige, igen for at blive i det der med det sproglige, det er et andet sprog at tale lige pludselig, og så videre, men du bliver jo involveret i det, fordi du er jo en musiker, og du kan jo spille med, og du virker som om, du hellere end gerne skal spille med hvem som helst, og træde på scenen, hvis det er, at muligheden byder sig. Altså, vi har kun det ene kort liv. Ja, men det kender man bare at prøve så meget. Selvfølgelig skal man blive god til nogle ting, det er jeg helt med på. Ja. Men det gør der ikke. Altså nogle gange, så ved jeg også, hvis man er god til en stil, så er der måske ikke nogle gange så langt over til den anden stil, og man kan hoppe på den også, ikke? Nej. Altså for eksempel har jeg jo efterhånden en mange år spillet Zydeco-musik, og jeg synes, det er vildt sjovt at spille Zydeco, også fordi den er lavet til, altså den er lavet på grund af harmonika, ikke? Altså, ja. Og den indspillet, har vi jo indspillet nogle numre med her sidste år, ikke? Altså, der er jo nogle stilarter, der ligger sådan naturligt tæt på hinanden, vil jeg sige, men der er sgu også nogle, hvor der kan man føle sig helt som nybegynder, når man første gang skal ind og spille noget kubansk salsa eller sådan noget, ikke? Eller, ja. Nu ser du lige, vi har din bosnisk trio, det kan jo også være sådan udebane noget af det, ikke? Jo, men samtidig, det er nogle smukke melodiske numre, altså, ikke? Og selvfølgelig, altså, jeg har haft nogle forskellige harmonikalærer, og min nummer 2 harmonikalærer, han hed Jonko. Og jeg tjekkede ham faktisk lige i går netop, fordi jeg vidste, eller for et par dage siden, fordi jeg vidste, at på den her tidspunkt skulle møde jer, og han lever faktisk stadigvæk og underviser stadigvæk i dag, ikke? Og han lærte mig jo med de her skæve takter og kænge, da jeg var den 13-14 år. Og du ved, hvor nogle gange det ene takt er 9 omdele, og den næste takt er 11 omdele. Og det var jo vildt fedt at have lært det, så derfor var det jo ikke så fremmed for mig at komme ind og spille med de her Balkan-drenge. Okay. Ja. Jamen, det er jo fantastisk også, kan man sige, det der med, at du har haft den gode ballast til ligesom at kunne gå til det på den måde. Ja, og samtidig så er jeg aldrig blevet super god til noget. Der er ikke noget, hvor jeg kan sige, yes, der er jeg super god. Jo, måske synge sang på Esperanto, men det er også på harmonikaen, fordi der er ikke så mange andre. Ellers, altså, der er jo ikke, fordi jeg er den super god Zydeco-spiller, jeg er ikke en super god Balkan-spiller eller på nogen, fordi altså, vi har vildt gode Balkans-musikere herhjemme, og Roma-spillere, altså, som jeg synes bare, det er sjovt at gå hos og lige måske lære lidt af dem, ikke? Ja, nemlig. Altså busser blandt andet har jeg taget nogle timer hos. Ja. Og apropos det der med for eksempel andre harmonikaspillere og så videre, er der nogen, som du sådan ligesom har sådan set op til, at du har sådan trukket inspiration fra, kan man sige, og det behøver ikke kun at være i Danmark, det kan lige så godt være fra hele verden jo. Nu har du jo rejst meget rundt og så videre.
egentlig ikke så på harmonikaspiller. Altså det er mere, du ved, jeg har sådan, du ved, nogle gange har det været mere Jimi Hendrix eller sådan noget, ikke? Som jeg synes, jeg vil bare spille Jimi Hendrix bare på harmonika. Altså, ja. Og så har jeg spillet, eller Jerry Lee Lewis. Og nu er jeg stor fan af, da jeg var 14 år. Ja. Jeg synes, det var så genialt at spille. Altså, jeg har prøvet at spille harmonika for så Jerry Lee Lewis og så videre, Little Richard og sådan noget. Ja. En af mine første Esperanto-numre var nærmest et Little Richard kopinummer. Og så videre, så videre. Så jeg synes, det er ikke decideret. Og fordi et eller andet sted, jeg tror også ligesom med dig, Øjvind, så har jeg jo ikke kendt så mange harmonikaspillere. Eller, i hvert fald ikke siden jeg var 17 år. Altså jeg gik hos Peter Anders ude i Vandløse. Ja. Der havde vi sådan en harmonikaorkester, hvor jeg gik derude, og så spillede jeg jo, der kendte jeg mange harmonikaspillere, ikke? Men altså det var et vist niveau, vi havde der, ikke? Og så havde nu kan jeg huske min harmonikalærer der. Han underviser nede i Ringsted i øjeblikket, kan jeg huske. Det var ikke en kvinde, det var ikke tilfældigvis Ida Harlow. Nej, en har jeg aldrig gået som harmonika. Det kan jeg lige sige navnet bedre. Men jeg mødte ham faktisk, jeg var nede og underviste i Ringsted musikskole for 10 år siden, så mødte jeg min gamle harmonikaspiller. Og ham lærte jeg faktisk ham lærte jeg akkordeon af. Ja. Og ham jeg lærte akkordeon af. Nå, okay. Så da jeg var 16 år. Mm-hmm. Så der må være noget med den akkordeon, for du har fortrængt navnet. Nej, men han er skide sød. Jeg kan ikke, det er bare så, det er over 20, det er over 40 år siden, ikke? Jeg skal lige, kommer. Giv mig en chance. Men man kan så sige, men det er jo så lidt efter, nu sagde det også ligesom med Zydeco, ligesom var lavet til harmonika og så videre. Ja. Og der kunne jo for eksempel være nogle virkelig dygtige, der man sådan ligesom havde lyttet på, om ikke andet i hvert fald ligesom for at trække inspirationen frem, når det er, de nu spiller på instrumenterne. Jo, men jeg synes selvfølgelig Buckwheat Zydeco er en inspirerende fyr at høre på. Mm-hmm. Han spiller sådan den der lidt rock'n'roll Zydeco harmonika og et godt beat på. Og selvfølgelig var det Queen Ida, jeg så først. Så han allerede der med Matra 81, ikke? Ja. Som 20-årig. Og var lige så meget vild med hendes band der også, ikke? Godt lide det. Startede med at spille et par B.B. King-nummer, og så før hun kom op på scenen. Og så, allerede der kunne jeg godt lide, at de blandede tingene lidt, ikke? Altså, det skulle ikke være rundt Zydeco, det kunne godt være lidt blues, og det kunne være sådan, ikke? Ja. Men jeg tænker egentlig også, fordi at man kan sige, igen, det er første gang, jeg møder dig, og man kan sige, jeg har hørt om dig via Øjvind, og så videre. Og det, som du også siger, er meget så, hvis der vil lige lade være med at medregne dengang, at du var 20 år og rejst rundt med hensyn til det der børnerockorkester der, jamen så har du ligesom holdt dig i København, men der har vel nok også, altså man kan sige, jeg forestiller mig lidt, altså det er min uvidenhed omkring rigtig mange af de harmonikaspillere, som ligesom er i det her område, men de har ligesom deres eget miljø, men det er også et miljø, der ligesom føder alle mulige former for inspirationer til hinanden. Altså de giver så meget af forskellighed, fordi det er så etnisk og kulturelt et sted, som ligesom kan give så mange forskellige ting. Så det må jo også være noget, der ligesom gør, at man kan sige, i forhold til mig, som jo er opvokset på harmonikatræf og den slags ting, ikke også, der er det sådan lidt mere en ensporet retning, eller hvad man kan sige, det er en gruppe, der ligesom finder sig sammen der, hvor det er, at her, der må det nærmest være alt muligt, man bliver inspireret af. Det kan du jo høre på hele historien. På og det der træfmiljø, som Christian voksede op i, det har du aldrig specielt været involveret i, har du? Jeg var faktisk nede på Ærø sidste år. Der har du været? Ja, fordi at Ruben, som ejer et spisested lige skråt overfor, han tænkte, at han måske lige skulle have noget lidt anderledes harmonika ned til hans spisested i de der 2 dage. Og da jeg kun lige spillede et par timer, så havde jeg jo masser af tid til at gå ned og opleve festivalen på Ærø, og det synes jeg var vildt sjovt og vildt spændende, og det var første gang i mit liv. Jeg kunne huske engang, jeg så dig og igen i fjernsynsudsendelse, kom ud og besøg for første gang i dit liv, og jeg havde lidt det samme oplevelse. Hold da op, ikke? Altså, samtidig så kan man sige, at jeg har været der, da jeg var 15 år, 16 år, ikke? Ja. Der var jo den her harmonikaverden, ikke? Ja. Og kendte og spillede derude Peter Anders ude i en kælder ude i Vandløse der, ved 14'ernes endestation. Så jeg kendte selvfølgelig noget, men jeg havde jo ikke været der i 45 år i den der miljø, så det var vildt fedt at komme tilbage og opleve det, og harmonikabladet og alle de der, vildt fedt. Ja. Vildt sjovt og meget, meget forskelligt også stadigvæk, synes jeg alligevel. Selvom selvfølgelig er det jo
den klassisk, eller klassisk, hvad skal man sige, de der harmonika-numre, som er der, plus også noget folkmusik, men der er jo en helt, jeg vil kalde det lidt en genre, også for harmonikaverdenen. Altså, jeg kan huske, jeg har oplært med Jacques Jørgensens harmonika-skole, med mig og min harmonika, og alt de der, og hvad fanden hed det nu, alle de der... der var nogle numre der, som var sådan helt faste numre, som jeg bare... Københavnermarsen. Der har jeg siddet og knoklet med at lære. Og det er sådan nogle numre, jeg lige pludselig kunne genkende og høre igen. Ikke? Jo. Ja, og det var lidt sjovt at tage så mange år tilbage igen i mit liv. Og så helt nostalgisk. Ja, fordi ellers i de andre 40 år, der har du har høvlet rundt. Altså vi to, vil jeg sige, har jo høvlet rundt i de samme miljøer, sådan lige omkring hinanden hele tiden, men... Ja, vi har været vikarer for hinanden. Jeg har været blandt andet ude i det der, hvor du ude i Valby, hvor du har været til det juletræstænding. Der har vi skiftet nogle gange til at være derude. Ja. Og jeg har set dig også nogle gange stå derude. Men af naturlige grunde, fordi vi ikke kommer i de der, nu er det kun harmonikaer, der samles hele tiden, så har vi jo været i nogle forskellige grupperinger, men det er jo stort set den samme tur, vi har været rundt på, hvor Christians, det har været meget mere... harmonikavenligt. Meget mere stændigt, og det er det, jeg siger. Altså, der er jo nogle fordele og ulemper. Altså, min ulempe, det er, at jeg aldrig blevet sindssygt god til nogle af de her stilarter. Altså, jeg kan bare en masse forskellige stilarter. Det har vi også til fælles. Jeg bliver ikke aldrig nogensinde rigtig god til noget bestemt, men til gengæld kan man jo lidt af hvert af en helvedes masse ting. Ja, og det på trods af, at jeg 20 startede lang tid før dig jo, altså, og det har jeg så lidt dårligt med, at jeg ikke er bedre på den måde. Men sådan er det jo. Altså nu har du røbet lidt, at du også bruger en del af den tid, du har til rådighed her i livet på alle mulige andre ting. For eksempel bare, det jo imponerer mig jo, at du tager lederskab af en, verdensmusikfestival. Ja. Det må sluge et hav af dage af dit liv hvert år. Især det her efterår, hvor at vores leder for festivalen, hun er blevet syg. Så jeg måtte overtage helt booking og hele gennemføring af alle de her koncerter. Sådan på vanskelige vilkår. På vanskelige vilkår overlikøbet. men til gengæld sjovere og spændende og meget anderledes. Ikke? Jeg er ude i en masse baggård og sådan ting. Ikke? Så det har været sjovt anderledes, men også noget... Og så ligger der også det der, som du har løftet en fli af, at når man er esperanto-mand, så er der faktisk pludselig oplæg til at rejse rundt til alle mulige mærkelige steder på hele kloden nu. Det har du også brugt en del tid på, vil jeg gætte på. Ja, gennem årene, altså, du ved, det er ikke fordi det, altså, nogle år, der er måske, altså, da jeg var ung, der rejser jeg måske 100 dage ud af 365, ikke? Og som lidt ældre, der var jeg måske en 8 koncerter rundt omkring i verden, ikke? Hvor jeg så var i Tyskland, Polen, Rusland og sådan ting, og også flyve frem og tilbage. Nu er jeg stoppet med at flyve, jo, ikke? Ja. Jeg er også blevet Greta Thunberg med damemand. Nå, men altså, det er, sådan er verden udviklet sig, så nu vil jeg helst prøve at kunne rejse sted hen, hvor jeg tager med tog. Det har jeg så gjort de sidste 3-4 år, ikke? Der er også en hel del steder, bare Ruhrdistriktet, der kan du nemt komme til med togen. Det er det. Og der bor mange mennesker. Ja. Og så... jeg er glad for, at jeg har haft en kæreste i Italien i en del år, 3-4-5 år, og jeg er rigtig glad for, at det var før, jeg fandt ud af, at man ikke skal flyve. Oven i det, så er der ikke involveret i sådan noget lokalpolitik, halløjse? Alt for meget. Jeg sidder i mit lokaludvalg herude på Amager Vest, med forskellige ting. Jeg også, det er da også en tidsrøver, der vil noget af det, ikke? Ja, det er nogle timer selvfølgelig om måneden i hvert fald. Jamen er du ikke sådan en bydelsrepræsentant, eller hvad fanden det hedder? Jeg repræsenterer vores... Vi har sådan et... Jeg er meget aktiv. Jeg har altid været en aktivistfyr også, ikke? Ja. Og politisk engageret og bevidst og alt sådan noget hedder, ikke? Jamen de der bydelsråd, hvis man er... Lokaludvalget hedder det i dag. Bydelsråd, det var noget tilbage i 90'erne. Nå, men er det efterfølgeren til det så, ikke? Jo, og en klart bedre udvikling, og med meget, meget mere også kunne... ikke magt, men det kan meget mere. Jeg kan jo huske en anden harmonikaspiller ved navn Casio. Ja. Kirpaul. Han var jo også han var måske lokalråds valgmand, eller han brugte fandme meget tid på det der. Ja, var han ikke også formand for det? Eller hvad? Jo, det tror jeg. Ja. Du er sådan bare lidt involveret og bruger en helvedes masse tid alligevel. Ja, og fordi jeg sidder i en masse... Altså, jeg er med i Enhedslisten, ikke? Og der sidder jeg i næsten alle de forskellige kulturting. Jeg er med til at lave vores kulturfestival, vi har i januar måned, som bliver lidt anderledes i år. Men, og så
prøver jeg ligesom at udvikle og skubbe lidt til Enhedslisten til at lave mere kulturprogram, og nu har jeg allerede for 3-4 år siden lavet en meget god lovforslag, som ikke var blevet lyttet så meget til dengang, men det kan jeg mærke, at tiden er blevet moden. Altså blandt andet, at man laver ligesom i stedet for et håndværkerbidrag, så kan man lave et kunstnerbidrag, så man simpelthen kan blive hyret ind. Og det er, at nogle af de andre partier er begyndt at blive nysgerrige på det, så det bliver nok genfremstillet her engang til det nye år her i foråret 2021, ikke? Jamen, du opdager det knap, der kan selv. Det kan du bruge oceaner af tid på også, det der. Ja, men altså, jeg er bare med til at skubbe til idéerne også lidt. Og sådan noget, ikke? Men det er rart, at der er nogen, der kan skubbe lidt til sådan nogle idéer, som i hvert fald kan hjælpe kulturen lidt, må vi sige. Det kan vi jo alle sammen, det kan vi også, man kan sige, specielt i sådan en periode, som vi er i lige nu her, hvor det er, at kulturen jo er, hvad kan vi sige, under noget stor belastning, fordi vi ikke rigtig kan komme ud og opleve det på samme måde og så videre, så er det jo rart, at der er en hjælp til, at man kan sige, at kulturen kan overleve, så det kun er... Vi kan jo lave en baggårdsaftale. Du knokler løs med det der, og så vi to andre hæver en hel masse puljepenge. Og sådan er meget verden, ikke? Der er nogen, der knokler, nogen, der tjener, ikke? Høster. Det der er meget grundlæggende tanke for mig, det er også, at vi ved, vi skal jo ikke gøre det for kunstens skyld. Fordi kunsten og kulturen er jo ikke... vi gør det ikke, fordi fordi den er der, men den er der af en årsag. Mm-hmm. Og den er en årsag til, at den kan noget med mennesker. Ja. Den gør mennesker noget godt. Det er bevist i utallige videnskabelige undersøgelser. Og det gør jo også, at folk kan se på verden på en bedre måde. Det kan være mere lyttende, det kan være mere musikalske, det kan være... det giver så mange redskaber til folk. Mm-hmm. Altså, derfor synes jeg, at det er en af mine kæpheste, det er simpelthen at give musikken lidt fra vugstuen af. Og desværre, så er det blandt andet i København, så går det direkte i den modsatte vej. Altså på seminaret, der bliver folk fyret, og dem, der bliver uddannet som lærer, og som pædagoger, de har ikke mere musik med, mm-hmm. som den kære Bernhard Christensen jo fik indført det i slutningen af 30'erne, som jeg har været ude at besøge, inden han nåede at dø, og det var en fantastisk gave at få lov til at komme ud og besøge ham. Altså ham, der lavede Åge Abe og de der ting. Ja. Fantastisk mand, du ved, fortæller om Josephine Baker, der kom forbi, og skyndte sig op og sætte sig ved 3 for ligesom at få det jordforbindelse, og fantastisk mand at høre. Men han har jo bare givet så meget til hele vores pædagogiske og kulturelle forståelse i, hvad kultur kan gøre i pædagogikken. Og gøre for en hel generation af mennesker har det jo løftet. Og lige nu, der vil vi simpelthen pille det her ned fra og blive skåret ud på uddannelserne. Og du kan jo knap nok møde efterhånden en pædagog, eller der ved noget om, hvordan man synger sange og pædagog. Nogen kan stadigvæk, og det er godt, men de er simpelthen skåret det væk fra uddannelserne. Mm-hmm. Og det er nok ikke prioriteret så højt altså blandt lærere og hvad ved jeg og sådan nogle ting. Men fordi det bliver talt ned, og vi skal tælle det op. Og det er måske heller ikke så målbart, kan man sige. Og det er jo nok det, man sådan mange gange går hen og lige nu, så kan man sige, de der tal, der måtte være, om man er god til matematik, eller hvad det nu måtte være. Det er sådan noget, man kan måle i de der test verden over, så kan man så sammenligne på den måde. Men det siger jo ikke meget om hvad folk kan. Ja. Nej, jeg kan se, altså jeg er med i et projekt, hvor jeg ligesom underviser nogle børn på Vesterbro og i Valby, nogle 0. klasse og 1. klasse. Jeg kan se nogle af de der, og det er netop for børn, som ikke har råd til at gå på musikskole. Og igen, Københavns musik, altså der er under 1%, der går i musikskole i København. Mm-hmm. Det er så langt under alt i resten af Danmark. Det er også i Danmark, i København, hvor man får nogle 70%, det var hvad jeg fortalte for 5 år siden, i tilskud per elev. Den næst mindste kommune, den giver 200 kroner normalt, og de bedste kommuner giver 600 kroner i tilskud per elev. Altså, det er så dårligt forhold. Man kan så sige, at der er så mange andre ting tilbud også, kan man så sige, ikke? Men det er ikke noget, som Københavns Kommune har værdisat. Og det synes jeg er et virkelig problem, og det er nogle af de ting, I talsætter. Og så kan jeg se, når jeg er ude i de her musikskoleprojekter, som jeg heldigvis er blevet givet nogle penge til, det skal man trods alt give i København, så kan jeg bare se, at nogle af de her børn, som jo normalt klarer sig dårligt, bogligt og alt det der, jamen lige pludselig så får de et sprog. Fordi jeg låner lidt fra min søn, han er jo beatboxer og nycirkusartist og body percussion, ikke? Så jeg laver lidt beatbox med dem, jeg laver lidt, tager bare en lille pille edderkop, og så lige pludselig så rapper vi en lille pille edderkop for eksempel, ikke? Og lige pludselig så opdager de, hey, der er nogle ting, som de godt kan, og man kan lege med tingene og give dem nogle muligheder. Mm-hmm.
sådan en dejlig gave, og jeg håber virkelig, at resten af verdens befolkning, men i hvert fald i København og i Danmark, får lov til at få den gave af børnene. Ja. Undskyld, jeg snakker så meget nu. Men det er jo det er helt sammen. Jeg har aldrig set Øjvind så stavs. Vi har jo sagt det fra starten af, at du skal ikke være bekymret, fordi du kommer til at snakke os fuldstændig ned. Og ja, det gør du. Nå, altså man kan sige... Det er det, der er meningen. Men der er jo tydeligvis tale om et passionsprojekt her, ikke også? På samme måde, som vi talte om før med de forskellige musikgrupper, som du engang spiller i og så videre. Og her har du jo ligesom også, man kan sige, om ikke andet i hvert fald en lille mulighed for at gøre en forskel. Fordi du kan påvirke dem derinde og så videre. Så det kan jo selvfølgelig også gøre en forskel. Man kan sige, under alle omstændigheder, så er det jo kun en fordel, at man kan sige, at kulturen, eller kultur, man kan sige, musik og så videre, er noget, som man får ind fra barns ben af. Det vil jeg da i hvert fald våge at påstå, at havde det ikke været tilfælde for mit vedkommende, så tror jeg ikke, jeg har spillet i dag. Der har måske været... og det kan jo så være, som det nogle gange er, men... og du fik jo allerede musikken ind, som hvor gammel sagde du, det var? Ja, 4 år, tror jeg. Ja. Det var helt vildt. Ja. Altså, og det er jo en gave at få, og kulturen kan gøre så meget for os. Jeg så en interview, og det er ikke helt med harmonika at gøre, jeg indrømmer det gerne. Vi vil gerne komme tilbage, men jeg tror, at han hedder Janus, han var med i de der Pizza King og Ørnen, sådan typisk indvandrerdrengene, og jeg tror, at han læser en interview, hvor han siger, at da han er 16 år, der skal han op til en samtale dagen efter, ikke? Og så har han så set de der Godfather-film, så han kommer op og siger, at jeg skal være mafia-konge, og hende der sagsbehandleren siger, jamen hun læser ham, hun siger, nej, jeg tror, du skal være skuespiller. Og for første gang i sit liv, siger han, så bliver han set, og han bliver opdaget, og lige pludselig finder han et andet sprog, fordi han var lidt småkriminel allerede der, ikke? Og hvis han ikke har fået det at blive skuespiller, så har han måske været død i dag, eller blevet skudt i de der bandekrige. Det er det, jeg mener. Nogle gange så kan kulturen hive sig ud af noget helt andet, ikke? Sporten kan også gøre det, ikke? Det er derfor, det er sådan en fantastisk givtig ting, og det er for alle. Nu laver vi de så sociale ting her også, men det er selvfølgelig også for folk for veluddannede, som igen også kan få et sprog, ikke? Mm-hmm. Det vil også være en dårlig sagsbehandler, hvis der kommer en og siger, jeg vil være skuespiller. Nej, du skal være indbrudstyv. Ja, men det var godt at læse ind i stedet for, at hun bliver sur og forarvet over, at han skal være mafia-kok, ikke? Bestemt. Godt set. Ja. Men for at vende tilbage til harmonikaen. Ja, meget gerne. ikke at harmonikaen ikke også måske i en eller anden grad hører under det andet, men man kan så sige, når du nu spiller så meget, og med de forskellige grupper og så videre, oplever du så, man kan sige, nu er jeg med på, at det er sådan ligesom et måske lidt mere åbent kulturelt miljø, du bevæger dig i, men jeg har i hvert fald oplevet af flere gange, førhen i hvert fald, at harmonikaen måske kan have et lidt blakket ry, at det måske kan, harmonika, hvorfor dog det, og så videre, ikke? Fuldstændig. Hvordan oplever du det? For nu har du jo spillet harmonika trods alt nærmest hele dit liv, ikke? Jamen, den klassikeren er, altså, jeg får den både med harmonika og med Esperanto. Er der virkelig nogen, der gør det endnu? Okay. Agtigt, ikke? Altså, lever det? Er der virkelig nogen, der gider at spille harmonika? Er der virkelig nogen, der gider at snakke Esperanto? Ikke? Jeg lever virkelig en minoritetsagtig tilværelse på den måde. Og så tænker jeg bare, det er jo dem, der er udvidende og har nogle fordomme, som de ikke aner. Og jeg tænker også, at vi lever i et samfund, der er et informationssamfund, hvor man kan få så meget viden. Og jeg tror, jo mere viden vi får, og jo mere vi kan tilrage sig, jo mere dumme bliver folk nogle gange, jo mindre ved de. Mm-hmm. Jamen, du kommer ikke udenom. Som du selv siger, du har jo dobbelt op med både harmonika, helt ude i tårne, og Esperanto oveni. Er du da sindssygt, du må være en belastet mand. Ja, ellers er jeg bare beriget og begavet. Ja. Det er udmærket måde for det sagt nu. Men er det og noget? I hvert fald, så er man lidt speciel i hvert fald, ikke? Jo. Den er der garanti for. Og man har i hvert fald lidt skæv indgangsvinkel til tingene. Men altså, man kan sige, når du så, kan man sige, er ude og har været ude at rejse, og så har haft harmonikaen med, det går jo næsten ud fra, at du har haft oftest, ikke? Meget ofte. Ja. Jeg er så rolig, altså jeg har også snakket med harmonika med i flyene, og kæft, og jeg er blevet god til det, putte den ned under, lige foran med at sidde med på bare fødder ovenpå den, fordi det er den nemmeste måde at få harmonikaen med i flyet. Ja. Så der har du gode erfaringer. Jeg ved ikke rigtig, om de store akkordeoner og så videre, de vil så ligesom kunne have været gået med på den der.
Men der er vel også, man kan sige, kulturen med harmonikaen, den er vel også meget stærk altså rundt omkring i verden og så videre, ikke også? Hvor harmonikaen ligesom er en mere fast del af det kulturelle musiksprog i forskellige lande og sådan nogle ting. Så mange steder, ikke? Altså, ja. Mange steder i Latinamerika, altså i Colombia, der har de jo en musikstil, nu kan den starter med V, jeg kan ikke huske den. Cumbia, Vallenato, ja, lige præcis. Hvor jeg kan huske, at jeg var der over for 30 år siden, der kunne man købe, du ved, top 10 eller top 20 af de bedste variationsnumre for det år, ikke? Altså, og så videre. Altså, der er jo steder rundt omkring, også i Sydafrika og sådan ting. Og selv i Kenya, jeg var der var der også havde harmonikaen været, og der var blevet inviteret til at komme og lave et projekt ned i Kenya, for ligesom at indføre harmonikaen der. Og så derfor har jeg faktisk også et projekt kørende med en sangerinde derfra, som har været i Danmark nogle gange siden også. Jo, jeg har mange små, sjove sidesprojekter. Men jo, man møder harmonikaen, plus at selvfølgelig hele Østeuropa. Altså, jeg har været med busser nede i Rumænien i hans fars gamle landsby. Altså, det var en fantastisk gave. Hvor vi var der ved juletid, ikke? Og se det rumænske orkester stå og spille til sådan et fastelavnsfest der, som sagt. Harmonikaen er jo utrolig mange steder, og vi skal jo bare andet lige over den anden side af Øresund, så er det jo meget mere normalt at have harmonika over i Sverige, ikke? Mm-hmm. Det må man sige. Det er bare her, altså i Danmark, altså vi har, jeg kan huske, at jeg var i Sverige ikke første gang, men jeg var over til som 17-18-årig og skulle spille med nogle folkedansere til nogle midsommer, ikke? Og vi var til 18 forskellige arrangementer på løbet af 2 dage. Men det, jeg synes, jeg kan huske bedst, det var jeg mest fascineret af, når man så var i Folkeparken om aftenen. Så spillede de her poporkester der. De spillede 5 sæt. Første sæt, det var lige, du ved, ABBA og hvad det var oppe i tiden, ikke? Andet sæt, det var Scottish og Hambo. Okay? Tredje sæt, igen alle de der tidens fjerde sæt, Scottish og Hambo, og så femte sæt, igen tidens moderne toner. Og det gør jo også, at unge og gamle ligesom kunne mødes og komme ud og danse. Det giver en helt anden kulturforståelse og en samfundsforståelse, end vi har i Danmark. Jeg tror ikke, den er lige så god i Sverige mere, men jeg kunne da helt opmærksom 18-årig. Der var der en kæmpe forskel på, at netop det, når du siger, du spiller harmonika her i Danmark, ikke? Og så siger wow, du spiller harmonika, når du kommer over til Sverige. Ja. Kæmpe kulturforskel. Ja. Ja, men det er jo fantastisk, for der er jo lidt, altså jeg oplever så dog i Danmark, at der er mange, der siger, at det er et hyggeligt instrument, det med harmonikaen, at der er forbundet en eller anden form for glæde med det. Altså man kan sige, der er mange folk, der måske har en reference til, at det gjorde min far også, eller min bedstefar, eller min onkel og så videre, spiller harmonika. Og jeg ved ikke helt, om det er så fedt hver gang, at vide, det har min bedstefar også gjort. Nej, men altså mange gange så forbinder jeg det jo med, jamen de har en positiv minder omkring det. Om så de kunne lide musikken som sådan, men det er jo det der, altså nogle gange, så, hvad ved jeg, altså nogle gange, så er der nogle gamle ting, altså man kan sige, en film, som man måske så dengang man var barn, og måske altid har set, er god, selvom den måske slet ikke var god alligevel, men fordi følelserne forbundet med den film, man så dengang, holder ved, så er det faktisk de følelser, der gør, at den stadigvæk er på en pedestal i en eller anden grad. Der er jo indtil flere af dem, vi har drøftet det her med, som jo hævder, at der er mindre sådan udbredt generelt harmonika-had blandt folk, ja, i dag, end der engang har været. Ja. Det kan være, at folk er blevet mere fordomsfri omkring det. Ja. Eller har færre dårlige... Der er mange harmonika-jokes, vil jeg sige. Ja, det er men jeg har spillet sammen med nogen, som, hvor bandet hed Blanc, som også egentlig spillede dansk folk, bare også ligesom lidt af familieorkestret og sådan ting, ikke? Bare lidt mere moderne-agtigt og mere ungdomligt. De var sådan lige 10-20 år yngre end dem, eller 30 måske. Og hvor den ene spillede banjo. Og vi har godt nok set mange banjo og harmonika-jokes til hinanden. Læg mærke til, at det er jo som regel de samme jokes. Tit. Det er bare, instrumentet bliver bare skiftet ud. Ja. Har I nogensinde fortalt nogle af de der harmonika-jokes? Vi har været omkring nogle af dem, men hvis du har nogle gode, så synes jeg da helt klart, at vi godt kunne... Jamen, det er ligesom det der med... Nej. Altså, de var gerne gode. Vi kan tage det. Ja. Nå, men det er jo ligesom en mand, der går ned i Ravnsborggade der, ikke? Og været inde i de antikvariatsforretninger, så har han købt sådan en rotte,
sådan ustoppet og siger, det var sgu meget sjovt, og så går han ned mod søerne, og så opdager han lige pludselig, at der kommer en masse rotter løbende bagved ham, ikke? Og han kommer længere ned mod søerne, og der kommer endnu flere. Til sidst, så tager bare rotten og smider den ud i vandet, og alle rotterne hopper bare ud i vandet. Hvad gør han så? Så går han tilbage til den der antikvitetsforretning, og så køber en harmonika. Og så går han ned mod søerne igen. Den er udmærket. Den har jeg ikke hørt før, det var god. Jeg havde sgu hørt den, men den er glemmer. Jeg havde helt glemt den. Min yndlings er jo den der med, at jeg er inde på en benzintank, og så har jeg, mens jeg står i køen og så ved at skulle betale, så kommer jeg til at gud, min harmonika ligger jo sådan på bagsædet i bilen, og der alle kan glo ind, og enhver kan bare lige tage den. Så jeg skynd mig, så kommer der ud. Jeg kan se allerede, vinduet er smadret, mand, og sådan noget. Og så hen og kigge, så ligger der 5 andre harmonika oveni. Ja, cool, ja. Folk er søde. Ja. Men så igen, altså, det er jo... Altså, jeg synes egentlig, altså, man kan sige, så længe man kan grine af det, så er det vel fordi, man også hviler i det instrument, man har med at gøre. Ikke? Jeg trøster mig med, at det er banjo-vittigheder, der er oversat til harmonika. Jeg husker de der jokes, som om, at de var meget værre, dengang jeg var teenager og spillede harmonika. Der gjorde det lidt mere ondt, end det gør i dag. Ja, og sådan er det. Jeg vil så sige, at jeg ved ikke, om vi tager den med i udsendelsen, men altså, ham der banjo-spilleren, vi spillede jo den 18. maj til helt tilbage i 92. 93 er det nu. 92 var det, ja. Og der var det ugeopstemning, og jeg havde spillet ind på med et orkester eller en trio inde på hvad hedder det smarte sted her nu, Rust. Ja. Hvor jeg nærmest spillede en gang om måneden med alle mulige forskellige sange i den periode der, ikke? Og så spillede vi for junibevægelsen, ikke? Og det er jo så bare tabt valget, ikke? Og det var aldrig sjovt at spille for nogle folk, der ligesom er lidt ked af det. Nå, men så kommer der nogen, så kommer de her unge mennesker, som jeg ikke havde mødt før, de her Bang Blong der, og de siger så, at og så menighed med Gasterklan på det her tidspunkt, og endelig spille mere irsk og sådan noget. Og så siger de, at der er lidt bål ude på gaden. Vi går ud og laver noget god stemning. Vi tager vores instrumenter med. Så vi stiller det ud, og dengang det hedder lidt Joes Kaffebar, og nu hedder det Sister Pepol. Så står vi der udenfor og spiller lidt, og der kommer folk og danser lidt, og det er meget hyggeligt. Så hvis vi står og spiller, så kan vi begynde at se, at over for Fællevej, der begynder det bare ligesom at trække sig op lidt gadekamp og politi, og så ser vi, okay, og hende, der spiller saxofon, hun løber lidt, og så kommer hun tilbage, og så er der lidt tårgas, og stopper lidt, så spiller vi lidt mere, og det er meget surrealistiske oplevelser, og så på et tidspunkt er der jo det, at de kan man jo se bagefter, de har råbt et skyd efter benene, ikke? Og vi har nu altid ment i den her musiksammenhæng, at de har råbt et skyd efter banjoen. Lidt sort humor, hvor man have i sådan nogle situationer. Ellers så, og der var også en, der så blev sagt, kan du huske Benjamin, ikke? Og så blev det så oversat, kan du huske Benjamin? Når arbejdsdagen er forbi, så er det tid at holde fri. Man føler sig lidt skræmmet og lidt bulet. Men sig mig så, hvor er det sted, hvor jeg kan finde ro og fred? Jeg skal lige tilbage til Esperantoen en gang til, fordi jeg forestiller mig, at hvis man tager til et eller andet land og møder nogen, man kender der i Makedonien eller sådan noget, der taler Esperanto, så har de ikke sådan en niche med en kult med noget gennemgående musik, som man finder i alle lande i Esperanto-kredse. Musikken er så det, der passer til de forskellige lande, ikke? Altså, du spørger mig om... Ja, jeg kan ikke finde ud af at formulere det. Nej, det vil sige, sproget har ikke sin egen musikgenre. Nej, lige præcis. Altså, og det er jo det, der er så unikt ved Esperanto-kulturen, fordi den er ikke afhængig af en, altså ligesom jiddisk, som jo heller ikke, eller altså den musik, som endnu ikke tilhører et bestemt land. Jeg tit sammenligner lidt vores Esperanto-kultur med den, fordi den, man kan møde folk jo jødisk og altså, over hele verden, ikke? Men de har stadig deres sprog og deres kultur og den musikstil, ikke? Vi har kun sproget, selvfølgelig. Ja. Vi har ikke noget musikstil. Så igen, så har vi puttet en masse musik, som så alle folk kan lide i alle mulige sammenhæng. Så er der mine venner fra Kazakhstan, eller min ven fra Argentina, som også har boet her, og vi spiller alle sammen. Men vi kommer ikke bare med hver vores stilarter ind til hinanden. Og alligevel så er der nogle smukke melodier, og det er tit det og sproget, der binder det sammen.
Så der er nogle smukke melodier, som man kender worldwide i Esperanto-kredse. Også Ja, det. ja, der er jo hans Ja, din for eksempel. Så er mit. Men de andre laver sgu også noget rigtig flot, og jeg er imponeret over, hvad de kan lave. For et eller andet sted, når sproget har eksisteret i snart 150 år, eller hvor meget det er. 160 år, ja. Ja, så kunne der undervejs være nogen, der havde lavet nogle specifikt Esperanto-baserede numre, som alle Esperanto-talende havde til sig i alle lande. Ja, du har lidt måske. Det påstår jeg, ja. Fordi jeg har i hvert fald, jeg kan huske, jeg var i Mongoliet, og så med nogen fra Sydkorea, og de står jo dengang, der var det, hvad hedder sådan nogle, det var ikke iPads, det var sådan nogle læse, man kunne ligesom læse bøger, og sådan, hvad hedder de der ting, som ikke var lys bagved. Det var sådan et iPod for 10 år siden, kan jeg huske, jeg var derovre, ikke? Ja, jeg kan ikke huske. Der havde man sådan nogle... Ja. Og der havde en masse tekster, og der havde jeg så blandet teksten til min sang Sola. Og du ved, manden anede ikke, hvem jeg var, men jeg synes jo, det var en del af hans lærer Esperanto, så lærer man også den tekst, jo, ikke? Altså, ja. Og det synes jeg var vildt sjovt. Og også igen, jeg var i Argentina og mødte nogle af de Esperanto-folk, og igen spiller jeg nogle af de sange. Jeg har også en sang, der hedder Scarverino, som er en skarsang, og heldigvis har jeg haft flere hits, kan man sige, i Esperanto-verdenen, og det er meget rart, fordi jeg har ikke nogen måde at være kendt for en ballade, men det er meget rart, at man også er kendt for noget mere rytmisk musik også, synes jeg. Og så synes jeg, gud, og det er også dig, der har skrevet den op, og fedt. Og det er jo... Altså, det er ret stort at rejse rundt i verden og opdage, at folk kender ens musik. Og være kendt for en sang, der hedder Alene, der skal du skynde dig at lave en, der hedder Nu skal vi fandme ud og møde en masse mennesker, du. Den her sang, Scarverino, den handler om at komme ud og danse med Jamaica Scar, ikke? Ja, som jeg spillede i det Scar-band der, ikke? Så jo, der er fest. Og faktisk er der en i slutningen om, det er blevet sådan de står nok at finde, indtil natten bliver slutter lige verset eller omkvædet med, ikke? Og det er simpelthen blevet et udtryk, som man har forskellige andre udtryk på dansk, ikke? Og det større ære kan man næsten ikke få. En ting er nummeret bliver kendt, men at man ligefrem får et kulturelt sprogligt udtryk spredt ud over hele verden. Det er jo endnu større næsten. Det er sådan en Esperanto-kanon for musik. Ja, og det er der. Ja. Det er sikkert. Ja. Der er en del. Hvis vi ser på det punkt, vi er nået til lige nu her i livet, og kigger sådan fremad på de næste par år, hvad tænker du så? Hvad har du sådan, nej, det der skal jeg virkelig gøre noget mere ved, og sådan noget? Jo, men altså... Jeg har nogle forskellige idéer og planer og sådan ting. Altså, jeg kan godt lave mig en forskning, hvor vi lavede en plade, der hed Hotel Desperado, hvor vi egentlig sagde, og vi havde faktisk også et band, der så hed Hotel Desperado, sådan en efterfølgende. Og Hotel Desperado sagde vi så, at det hotel, der ligger lige der, hvor alle verdenshjørnerne mødes. Og det billede kan jeg godt lide. Og jeg kunne godt lade mig en forestilling ud for det her billede, hvor alle de her forskellige verdenshjørner mødes. Og fordi hotellet er sådan en flot ramme, og der er simpelthen nogle ting, vi ved, at de ligger i de her rammer her, ikke? Så det, og samtidig så er vi jo så forskellige fra verden, og det er fedt at kunne putte den i sådan en ramme. Sådan en forestilling kunne jeg godt til mig at lave, hvor folk så kommer, hvor der både er cirkusartister, som jeg arbejder sammen med, og min søn selv er det, og flamenco-danser, som jeg har spillet sammen med, og alle mulige andre folk, som kommer og laver sådan en forestilling. Jeg ved ikke helt, hvordan det er præcis, men jeg laver snart en ansøgning på det, og så må vi se, hvordan det gør. Mm-hmm. Det er i hvert fald en af tingene, jeg går og drømmer om. Du drømmer ikke om at skulle ud og spille en hel masse soloharmonika? Men jeg elsker fællesskaberne. Det ved du jo. Og jeg skal nok få lov til at komme ud og spille en masse harmonika. Og jeg spiller også harmonika til masser af ting. Altså, jeg synes også helt klart, det er sjovt. Og jeg synes, det er fedt at have et instrument, der er så stort orkester. Og jeg ved bare, at det er en gave at have fået den. Altså, jeg stod og spillede for det Farmer og fælles venner der, ikke? Og spiller en sang på harmonika, og så Finn der på guitaren, ikke? Som den gamle røde bassist der. Og det er jo så fedt, at harmonikaen kan bare få lov til at drøse små stjerner ud til musik. Det er jo genialt at have sådan et instrument. Altså, det er helt sikkert. Jeg har forbandet den nogle gange, fordi den er så tung. Ja. Og vildt overvejet, eller andre instrumenter, jeg spiller også mange, og så den der med ordet
mundharmonika. Hvor overvejet, hvor jeg erkendte, at jeg aldrig blevet så god mundharmonika. Jeg har mundharmonika liggende, men jeg har aldrig blevet så god mundharmonika spiller. Det er, altså, pludselig man kan så meget med harmonika. Jeg har så nogle gange også, altså for eksempel, jo, det er Fantinien der, ikke? Den er købt lidt mindre, sådan som, det er jo igen, vi snakker om, vi bliver lidt ældre, og vi bliver lidt, ikke? Sådan, så vi har også nogen, der ikke er nær så tunge, ikke? Og man stadigvæk kan lidt med, ikke? Som står her. Ja, nu jeg kigger på den her, den ser da ud som om, den har sådan nogle elektronik. Ja, den har midt i ting. Så den kan både, og den er ikke batteridreven, den er en helt akustisk harmonika, så den kan både spille akustisk og have sin akustisk lyd, og så kan jeg midt i netop med at spille med bands. Altså jeg spiller med min gamle bluesband, som jo igen var lige om op at køre i et par år, hvor guitaristen så nu spiller mest i Sandman og sådan noget. Mm-hmm. Så du bruger MIDI indimellem? Ja. Ja. Det vil så sige, så er du nærmest over at være keyboardspiller, eller hvad? Ja, altså det er ikke verdens bedste MIDI-harmonika, vil jeg så tilstå. Men den har en fed overlyd, og den har også nogle okay ting og sådan noget, ikke? Så... Jeg har det personligt sådan, at jeg bliver fuldstændig krydsfilet indvendigt, når sådan en digi-harmonika spiller en trompetlyd, for eksempel. Ja. Det er mig så uforståeligt. Men altså, du nævnte Casio før. Han var den første, jeg kendte, der havde en MIDI-harmonika, ikke? Og det var helt syret at høre, at man så spille, hvad hedder sådan noget, paukeagtigt, eller hvad hedder olietønagtigt ting, ikke? Lige på sin harmonika. Men han spillede karelisk musik, og så det passede fint, når han gjorde det. Ja. Og det var tilbage i 80'erne jo, ikke? Altså, det var vildt dengang. Man kan så selvfølgelig også sige, at man kan sige, eller det ved jeg ikke, hvordan du har det med det, men man kan sige, nu er jeg som sagt opvokset med mange harmonikaspillere omkring mig og så videre, på træf og så videre, så man kan sige, at lyden af harmonikaen, den har et specielt plads i mit hjerte i hvert fald, hvor man kan sige, at det er måske ikke den helt samme tilgang til instrumentet, du har, eller hvordan? Altså jo. Jeg tror, nu har I også snakket med Claus nede på Italiensvej, som jeg jo ikke bor så langt fra. Og han har også, altså for det første så ved han godt, at så ringer han til mig og siger, jeg tror, jeg har en Jesus-harmonika, ikke? Der skal gerne være lidt et mønster på og sådan noget, ikke? Ja. Der er ikke så meget, men der er en lille smule på den her også, ikke? Altså, så det ved han godt, det skal der være. Og så må det godt være lidt rock'n'roll-lyd på den, ikke? Altså, og der er i hvert fald en, der ligesom har en lidt rock'n'roll-agtig, ligesom jeg synes, den kan godt bruges i mere rock'n'roll ting og sådan noget, eller jeg kan alt rytmisk for rock'n'roll, ikke? Ja. Og så er der også en af lydende klangene, eller hvad det hedder, som har en meget, meget smuk tone, som når vi spiller de der søde, bløde sange. Det bliver mere romantiske ballader og sådan noget. Ja, romantiske ballader, det er så smukt. Og netop lige det der med at kaste stjernetryst på nogle sange, det var dejligt at få lov til det. Ja. Og man kan sige, Øjvind, han plejer altid at spørge. Nu har han så ikke gjort det i dag, men han har altså godt nok lagt mærke til, at du har MIDI-system på. Han spørger altid efter, hvilke indbyggede mikrofoner du har, eller om du bruger det. Jamen, det var jeg bare ikke nået til endnu. Nej, du var ikke nået det til. Nå, du var bare så stille lige pludselig. Altså, jeg har fået de andre. Jeg har en anden derinde i bagved. Der var de der Sennheiser, som ikke en Claus har puttet ind. Jeg havde en harmonika, en Bulgari Mando, som jeg har fået stjålet. Okay. Ja. Det er jo en trist. Og der fik jeg bygget nogle... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det er for nogle mikrofoner. Der var en fyr i Roskilde, der byggede den midt for mig dengang. Torben Mejersbo. Ja, lige præcis. Ja. Tak for det. Torben Mejersbo. Det kan jeg godt huske nu. Han satte dem ind, byggede nogle... hvad var det for nogle mikrofoner, han havde? Var det ikke også Sennheiser eller hvad? Det var nogle forholdsvis ukendte mikrofoner, som bare havde en rigtig god karakteristik. Man kan ikke få så lige præcis den karakteristik. Nej, det er ikke dem, der havde lavet det, tror jeg det var. Hvem havde lavet det? DPA. Tror jeg det var, der havde nogle små mikrofoner, man satte i. På samme måde som med Sennheiser, de var bare en bedre kvalitet. Ja. Det er jo helt tilbage i 84. Ja, og det lød godt, ikke? Det lød godt, ja. Og så mistede den bare desværre for 15 år siden her, ikke? Ja. Det var ærgerligt, fordi der har ikke været helt billigt, når du har købt noget sådan. Nej, det er rigtigt. Jeg kan ikke huske, det var for en ung mand, der ikke havde nogen stor indkomst og var arbejdsløs, så var det mange penge, det er rigtigt. Ja. Men altså, sådan er det. Han lavede nogle sindssygt gode systemer. Jeg ved ikke, om han er aktiv med det længere nu. Nej, han bygger det ikke rigtig mere. Nej. Men de går så også
prisen. Nej, jeg har også været ude i, hvad hedder han nu? Ham, der var inde, ham O. Jensen brugte elektronikken for dem lavet hos ham. Preben Lyngemark, ja, lige præcis. Og efter også og tog helt ud i Herlev, eller hvad fanden var han flyttet ud i? Klostrup. I hvert fald ud af sådan noget firma, eller ved sådan noget industriområde der. Naboland. Jeg har siddet i et baglokale der for at lave min harmonika, og netop når mikrofonerne eller whatever ikke virkede som ting. Han er også gået på pension for længe siden. Ja, men han boede jo, han havde jo helt nede lige ved Sankt Hans Torv. Der havde han jo i helt gamle dage. Det var inden han sad i Klostrup. Ja. Og det var hyggeligt at sætte derhen. Han var sindssygt god også, men han er ikke aktiv mere. Nej, og god for en masse historier også. Ja, han kan godt finde ud af at snakke. Det har jeg på fornemmelsen af, at der er mange af de der stemmer og reparerer harmonikaer. De er ret gode for mange historier. Ja, det er ligesom om, at de kommer når man møder frem på deres værksted og tænker, nu tager jeg en masse af deres arbejdstid, så snakker de, som ikke kan komme ud af døren. Ja, det er helt vildt. Men det er meget hyggeligt, fordi at de har nogle gode historier, også fordi de netop kommer forbi mange harmonikaspillere og så videre, ikke? Ja, nu ved jeg jo, at Claus på Italiensvej lytter de fleste af vores podcasts, så jeg må hellere sige, det er jo også skide hyggeligt. Nå, ja, det er vildt hyggeligt, men Claus er også rigtig god med den her historie. Det er rigtig, det er så hyggeligt. Ja. Jeg kommer til at tænke på, fordi min første harmonikalærer, Christian Lundborg, han spillede faktisk i Richard Ekholm, kan det hedde det? Ja. Kvintet. Ja. Hvor han, og apropos det med elektronik, fordi der spillede, de var så naturens sag, når de er en kvintet, 5 mand. Og så spillede han basharmonika, som jo dengang der i slut 60'erne var jo en skidesmart moderne ting, ikke? Mm-hmm. Hvor han så spillede, og den var nemlig elektrisk, og han havde sådan en forstærker. Og så ved jeg jo ikke, aner ikke, hvordan den var, om det var mikrofoner, eller om det var helt elektronik, altså det var sådan overlagtigt. Men han spillede så i hvert fald basharmonikaen i Richard Ekholms orkester, min første harmonikalærer. Og er du gammel nok til, at du har været på Richards værksted på Vesterbro for hvad? Dannebrogsgade, tror jeg det var. Hvad hed den musikforretning på Vesterbrogade? Der hed en Blue Note, eller hed en Blue? Det var der en, der hed, ja. Ja, men var det der, han havde? Jeg ved ikke, om han har rodet med den, men han havde sit eget værksted i Dannebrogsgade. Nå, fordi den harmonikaforretning, der fik jeg nemlig engang skulle stemme min harmonika. Ja. I den, kan jeg huske, helt tilbage i midt i 80'erne. Men jeg kan stort set ikke huske den eneste gang, jeg havde været der. Altså. Eller var det bare noget rent til en harmonika eller sådan noget? Ja. Det ved vi ikke. Nej. Det finder vi nok aldrig ud af. Ja. Jeg kan snart holde op, hvor kan I have været privilegeret med, der har været så mange, som har haft med harmonika at gøre her i København-området. Også fordi, at når jeg sådan tænker på, at nu er jeg, der bor i Jylland, og hvor langt man skulle køre for at skulle få en rem, eller det ene og det andet, ikke også? Altså, I skulle nærmest bare ned på hjørnet, kan man sige. Jeg skal ikke langt væk, der Italiensvejen ligger tæt på her. Ja, man kan sige, her er det ret privilegeret, selvfølgelig. Ja. Men også for den gang, hvor der har været så mange, ikke også? Der har været noget større udvalg af forskellige reparatører og så videre. Ja, altså generelt, altså med musikforretningen lukker jeg også ned, så dem findes der ikke mange. Lige lukket ned, ikke? Og nu, eller der er godt nok lige poppet nogle trommeforretninger også i samme sted, hvor de lå og sådan noget. Mm-hmm. Så der dukker noget. Folk har også behov for at prøve det i levende liv, skulle jeg sige, ikke? Altså, de køber det ikke alle sammen nede i Tyskland, ligesom der. Toman, ja. Nej, vi sætter stadigvæk pris på, at også man kan sige med Claus, jeg satser på, at han holder ved i lang tid. Det virker heller ikke som om, at han sådan lige mangler forretning, jo. Kan man sige. Der er masser, der har brug for, at... Han er travlt. Det er godt. Han er travlt, og det er dejligt, og det betyder, og man kan sige, altså det er de færreste, der også bare... Altså, men selvfølgelig, man bestiller en ny harmonika, så kan du have god grund, jeg ikke har prøvet den, inden det er, du har bestilt, jo, kan man sige. Men det er jo dejligt at komme ned og få prøvet, og finde ud af, hvad det er, der virker for en. Og som du siger, hvis Claus ringer til dig og siger, at han har fundet en Jesus-harmonika. Ja, ikke? Jo, det er rigtigt. Det lå skulle også på Frederiksberg, altså der var Persson, jeg har faktisk, det er en lang historie, og vi har snakket længe nok, nede ved Kultorvet, der havde de jo en musikforretning, musikopdeling. Der var Forsavn lå, der var Svend Åge hed det. Jeg har sgu snakket med Svend Åge, ham der havde den der harmonika, den der musikforretning, fordi at Persson skulle have en afløser til hans harmonikaforretning, da jeg er 21 år eller sådan noget. Ja. Og så søger de sådan en, og jeg tænkte,
Nå ja, altså, jeg sad godt nok om aftenen før og tænkte, jeg skal rejse hele jorden rundt og sådan ting, ikke? Og så kommer jeg dagen efter, så snakker jeg med selveste Svend Åge, som havde den der musikforretning der, hvor Forsavn har ligget nede på Områ. Og så spørger han mig om, hvor er du henne om 5 år? Om 5 år, der står jeg bag disken inde i Svend Åges harmonikaafdeling. Det gjorde jeg så ikke. Jeg var der kun i 3 uger, men jeg lærte sgu meget på de 3 uger, fordi jeg fik lært, de havde en masse de der parotter. Ja. Og i de her 3 uger, så brugte jeg halvdelen af tiden på, at de havde fået en stor ladning parotter ind, og så skulle de testes efter, så jeg fik lært at skille harmonika ad og kigge efter. Og det har jeg faktisk reddet, at jeg blandt andet stod en gang i Paris, og jeg fik en tone, der satte fast nede i bassen. Mm-hmm. Og fordi jeg havde fået det imod i at skille så mange harmonikaer ad og samle igen i parot, så gjorde det, at jeg stod i Paris. Jeg stod godt nok 8 timer og skilte hele basslinjen ad, lagde dem på bordet i 3 rækker, og fandt det der, og så limede det sammen og puttede det ind igen. Og så stod jeg, puttede dem ind igen, opdagede jeg, at jeg havde lavet en fejl, tog mand sig ud igen, så jeg tænkte så langt. Efter 8 timer, altså 3 gange fik jeg ligesom helt ud indtil jeg opdagede det. Men det måde fik jeg, fordi jeg stod der i baglokalet derinde på Kultorvet i harmonikaforretningen. Jamen altså, hvor gør det? Ja, for du sagde Åbenrå lige før, men, ja, men det har været på Kultorvet. Lå i Åbenrå, og så havde de sådan en lille harmonikaafdeling på Kultorvet. Ja, nemlig. Ja, Frederiksborg. Det var der Persson var, og så var det Persson rykket ud på Frederiksberg. Smallegade, ja. Mm. Og det var også fint nok, bortset fra, at på et tidspunkt, der skulle jeg have en ny bælt til min harmonika. Jeg tror, at det tog 10 måneder, før jeg fik den bælt. Det var lang tid. Så det har ikke altid været lige nemt i København. Ikke engang i København. Nej, man skal stadigvæk have reservedelene, vel formentlig fra Italien, eller hvor det nu måtte have været fra det tidspunkt. Tyskland måske også. Ja. Retsløse står vi ved truckstop midt i livet. Vi to. Nu har vi brugt sådan cirka 1,5 time på at snakke om alt muligt, både lige fra harmonikamusikken sådan i forskellige steder rundt omkring i verden, og Esperanto, og lidt om, man kan sige, dine passionsprojekter også inden for politik og så videre. Nå, kulturen kan jo noget, ikke? Kulturen, den rammer mange forskellige steder. Ja. Det har været en øjenåbner for mit vedkommende i hvert fald. Nu kendte jeg jo ikke dig i forvejen. Nej, jeg lige måde tak. Bortset fra, hvad jeg hørte der. Nå ja, men jeg håber da også, at der er så mange andre, der ikke er faldet af på vognen, fordi jeg synes måske også, der er kommet lidt mange, mange lokale, geografiske, ting om på hvilken gade og ting, de er foregået og så videre. Jeg kunne måske forestille mig, at folk i det lukkede Nordjylland kunne være stået lidt af på geografien i København og så videre, men ikke desto mindre. Jeg håber, at alle måske har fået lidt god mening af det hele. Det har været både underholdende og lærerigt, fordi som det jævnt hen sker, når vi kommer sådan ned i kødet og stoffet på vores forskellige gæster, så opdager man, at der er mange flere lag i det, end det man lige selv havde registreret på forhånd, og jeg synes, jeg har fundet ud af mange ting nu her i dag. Ja. Så det har været pænt af dig, du har givet fortælle mangfoldigt om det hele. Og tusind tak, fordi I kan kravle her på 4. sal i Hallandsgade. Ja, det er det eneste, der var godt nok langt op her, og du er sindssygt mand. Og til de af jer, som måske har hørt lidt ambiente lyde og så videre, det er jo fordi, at der jo både kan køre, politibiler, ambulancer og hvad det nu ellers måtte være forbi, og så har du en nabo, der lige kommer ind og så videre. Men, jeg bor sammen med nogle andre, ja. Ja, men ikke desto mindre, så er det jo bare alt sammen en del af oplevelsen. Og jeg tænker på, for sådan ligesom at man kan sige, slutte vores podcast af på en lidt alternativ måde, kunne vi, uden at du fortæller os nødvendigvis, hvad det er, du siger, finde på lige at på Esperanto og takke af til vores podcast-lyttere. Cara che signori, vi tre dankas che vi auscultis la lasta in uno caduono horo positivo pri la accadeono kai la musican kai la vivo in tutto mondo. Mi amo Svincivi. Disrevido. Det betyder, at jeg vil være en søn af skoven og slås mod bjørnene lige indtil jeg sejner ved aftenstid. Cirka der, bring. Og med disse ord, tusind tak for denne gang.